Hej hej alle sammen. Velkommen til et livestream i dag. Way. Så skide godt. Yes, yes. Så er vi rigtigt i gang. Kan man det vist nok også lige sige. Jeg har glædet mig ekstremt meget til, at vi endelig skulle gå live. Og nu er vi endelig nået til, at jeg skal gå live, og jeg glæder mig sygt meget. Og der er også sindssygt mange af jer, der allerede med inde, og det er så fedt at se. Så velkommen til, venner. Yes, yes, yes. Og I er mega aktive i chatten, og det kunne ikke være bedre. Velkommen til, venner. Yes, velkommen til. Yes, jeg har glædet mig sindssygt meget. Jeg har fået købt de 10.000 stakkerne, som jeg har lovet, vi skal bruge. Jeg kommer til at have et lille system. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg har systemet nu. Jeg tænker bare, at jeg kører det på min mobil, hvor jeg så vil skrive op, og så er lidt forskelligt. Og så håber jeg, at det kommer til at gå mega godt. Og jeg håber, at det bliver en mega god livestream, og I var med hele vejen igennem. Og det skal lige siges, inden den her livestream går i gang, at hvis I ser med bagefter, eller ser livestream igen, eller noget andet, og I så ser et eller andet sjovt punkt, der sker i videoen, eller bare hvis I lige tænker, okay, det er nu, hun køber her, så jeg går lige ned og skriver tidspunkt i kommentaren, så vil I hjælpe mig super meget, fordi bagefter den her livestream, så skal jeg simpelthen lave en genvideo, eller hvad man kan sige. Så man, hvis nu man ikke har lyst til at se livestream igennem, kan man bare se det sjove punkter, og der køber hesten. Så det håber jeg, at er I med på. Så yes. Men i hvert fald velkommen til alle jer, der kommer ind. Og det skal lige siges, at systemet, som det der med, at hvis man donerer 100 kroner, så vil man kunne bestemme en hest over navn. Man kommer desværre ikke med i videoen, men yes. Og velkommen til alle jer, der er kommet ind. Jeg glæder mig sygt meget til at komme i gang, og det skal nok blive mega godt det her, venner. Det lover jeg, eller det håber jeg, at det gør. Man ved selvfølgelig ikke, men det håber vi. Men det er mega fedt at se, der er mega mange inde. Jeg kan faktisk ikke lige se, hvor mange der er inde. Fordi for en gang skyld er jeg på computer, hvor jeg har chatten. Hvilket er super godt. Men velkommen til alle sammen. Er du slettet klubben, men det støtter jeg 100%. Tusind tak for din støtte. Og hold op, der er også bare mange her. Jeg håber, I er klar til, at vi skal ud og shoppe mok. Fordi vi skal have brugt 10.000 star coins. Og nej, det var godt nok dyrt, venner. Det må I ikke gøre mod mig igen. Men yes. Og der er 150 ser, det er mega lækkert. Tak for det, Lisa. Men i hvert fald så kan I se, at vi har et donationsmål, og der er rigtig mange, der har givet ideen med, at vi skal købe en hest, og det må være en hest, jeg vælger, eller I vælger, det ved jeg ikke endnu. Og så skal vi vælge et navn med lukkede øjne. Så det kan godt blive en det kan godt blive et rigtig grimt navn. Det ved jeg ikke endnu, men det kan godt gå galt. Men i hvert fald, så skal vi i gang. Vi skal købe første hest, venner. Vi skal ikke stå her og snakke i 100 år. Håber, at den her livestream kan mundre mig op for at syge. Ej, god bedring. Og der er faktisk rigtig mange af syge, kan jeg se. Og desværre, jeg skal ikke have flere moderatorer, men okay, nu er der en, der ringer til mig super akavet. Jeg så lige, hun sendte mig en besked til mig, og kan da lige se, hvad hun skriver til mig inden. Siden hun ringer, må det være vigtigt. Men er vi klar? Er der en hest, vi skal købe først, så må I mere end gerne. Jeg skal lige desværre. Så må jeg mere end gerne give en idé til hvad for en hest vi skal købe. Jeg kan overveje lidt Morgan først, eller et eller andet. Jeg er bare klar. Kan ikke donere? Kan du ikke donere? Det er fordi, at jeg fjernede, hvad hedder det? Donationsknap, men der er en, der hedder doner her, og så skal I bare trykke på linket. Så yes. Og der er rigtig mange, der skriver Andalusia, men jeg er ikke så vild med Andalusian. Så ja. Så jeg tænker desværre ikke, det bliver en Andalusia, fordi nej tak. Der er også noget, der skriver Clydesdale og Morgan. Jeg håber, I stemmer Morgan, venner, fordi at jeg vil sygt gerne have en Morgan. En gammel Jovix Pony. Jeg har allerede tre Katrine. Hvad en friser? Jeg har også mange friser. Så jeg vil godt have noget de nye. Ej, jeg ved ikke lige, venner. Det er en gammel Jovix Starter Pony. Tænker islænder, den sorte rapper i for Pinta, tænker den brune shia for familien. Oh, det kunne være en shia, venner. Det kunne være en shia. Skal jeg moddrab? Ja, Lisa, det må du gerne. Har fået en guldfisk. Tillykke. Altså, har syvende i halsen. Ej, god. En ekstra gammel pony. Jo, vi har hvad rider du? Jeg rider Ice Tea. Man kan ikke rigtig se den, men den er her. Og vi ligner James, så det er mega lækkert. Okay, jeg synes, der er rigtig mange, der sætter mig ud og synes en Morgan. Så jeg tænker, vi tager til Fjergrill, hvor vi skal købe en Morgan. Hej. Der kan jeg se, hvor mange. Okay, ja. Okay, det går lidt hurtigt, så det går
ikke lige så godt. Men jeg prøver også... Okay, det går rigtig dårligt, det her. Hold da op. Jeg fik en lang besked fra en, jeg skulle se, tror jeg. Hej, Anne. Og du ved godt, at du er god til medskab. Altså, i går... Ja, det snakker vi om. Det snakker vi ikke om. Hvordan bliver man medlem? Camilla, der er et link i beskrivelsen. Yes, ligesom sidste gang. Eller ligesom, bare ligesom sidste gang, du blev medlem. Skal også købe 10.000 starcoins. Sådan. Kom online for så lige om lidt. Nice. Der er også nogen, der siger Shia. Det kan være, vi skal købe en Shia senere. Nu tænker jeg, at vi skal... købe Morgan. I ved, hvor meget jeg elsker Morgans. Så jeg synes, det skal være en Morgan. hvor er din trøje fra? Den har jeg fået i... hvad kan jeg sige? Hvordan kan jeg sige det? Sådan, tak skal du have, Lisa. Jeg har købt jeg har fået min trøje i opgaverne fra James. Så det er godt. Den anden grimme hest, altså Agatikken. Ja, nej. Må ikke den der? Det er helt i orden. Køb en gammel Morgan. Jamen, der er også kun gamle Morganer, så det er rigtigt nok. Eller jeg tror, er vi enige om, det her det er vel en gammel Morgan? Det er spøgelseshesten. Jeg tænker ikke, vi skal have spøgelseshesten. Tak skal du have, Lisa. Det er mega fedt, du lige sender med dem. Du må også mere end gerne sende de der donere-knapper. Men der er rigtig mange fine Morgans, og vi skal jo også sammen beslutte sådan, hvilken Morgan vi skal have. Anne, har du en kæreste? Nej, det har jeg ikke. Der er rigtig mange, der har spurgt ind til sådan, har du bare 1924, har du bare... Nej, venner, jeg har gået på min skole i 2 uger. Rolig. du er den bedste. Tusind tak. Er der dobbelt starcoins tilbud? Det er der i den grad. Men, okay venner, hvis I synes, det skal være den her hest, jeg vil sige nu, vi skal købe, så skal I skrive... Ja, hvis I synes nej, så skriv nej. Fordi, yes. Så nu skal I være vågne, okay venner? Jeg synes, vi skal købe den her. Den er så mega sød. Ja eller nej, skriv det, for ellers så må vi finde en anden. Min mor er hjemme, så kan ikke spørge, om jeg må donere. Det er i orden. Det kan være, at hun alligevel havde sagt nej. Men lad os se, hvad jeg skriver. Du har ignoreret mig. Det er rigtigt, jeg er kommet ind til at ignorere. Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg har ikke ignoreret nogen. Ja, nej, ja, ja, nej, ja, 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 nej, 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 ja, nej. Morgan, den sorte, kom nu. Ja, okay, der er rigtig mange jæger, og der er rigtig mange nejer, og der er rigtig mange nejer, og der er rigtig mange jæger. ja, jeg tror, der er flest for nej, desværre. Ikke køb den. Okay. Jeg er lidt, okay, der er rigtig mange jæger, og der er også rigtig mange nejer. Vi skal have en, vi alle er tilfredse med. Tænker jeg. Den sorte er der også nogen, der siger. Jeg elsker bare den brune. Okay, der er rigtig mange nejer. Godt så. Kun. Det er noget, jeg kan se. Ja. Men i hvert fald, hvis du vil bestemme en hest, så skal jeg egentlig bare... Okay, venner. Jeg har forstået, det blev et nej. Men hvis du vil være med til... Hvis du vil bestemme en hest, og det, du, jeg kan ikke sige noget til det, hvis du vil bestemme en hest og navn, så skal du ned, og jeg har sendt linket, og jeg ved, Lisa sender også linket et par gange. Den hvide, jeg har allerede den hvide, så bare med den sorte. Okay, venner, nu gør vi noget nyt. Hvis det skal være den sorte her, så skal I skrive... Hvis det skal være den sorte, så skal vi skrive... Jeg skal lige have den. Hvis det skal være den sorte... Så skal I skrive... Okay, hvis det skal være den sorte, skal I skrive... B, og hvis det ikke skal være den sorte, skal I skrive... U. B ja, U nej. Så Ja. Så må vi se, hvad I skriver. U nej, B ja. Så ja. Den røde rapper i silverglade, please. Ja. Yeah. Okay, der er en, der kom B, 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 B. Okay, indtil videre har vi kun set B, der kom et U. Og vi lader den lige køre lidt. Okay, indtil videre, så er det mange B'er, og det er mere B, end det er U, tror jeg. Okay, nu kom der et U'er. Ja, okay. Ej, det er så svært, venner, at vi skal blive enige her. Der burde være sådan, at man kunne lave en afstemning. Der er faktisk også rigtig mange U'er, men jeg tror, der er flere B'er. Okay, venner, hvis vi lige stopper den her, ikke? Nu har jeg en idé. Nu har vi jo to, okay, det tror jeg, vi gør fremover, hvor vi vælger to retten, og så skal I bestemme, hvilken en det skal være. Nu håber jeg, at I vil lytte til mig. Okay, hvis, når den engang falder til ro, hvilket jeg forhåbentlig gør lige om lidt, for hold op, I er mega aktive. Den skal skifte også med B og U her. Godt. Så jeg tænker, det skal enten være den flotte brune herover, eller skal det være den sorte. Men,
I skal selvfølgelig være med til at bestemme, for det, det er jo det fede ved det her. Så hvis det skal være den sorte, så skriver I S. Hvis det skal være den brune, så skriver I 3. Fordi jeg tænker, at jeg lige skrev B. Godt. Så 3 for den brune, og S for den sorte. Sådan. Så må vi se, hvad folk skriver. S, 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 S. Okay, det virker til, at flest er på sort. Ja, yeah, nå. Der er vist flest på sorte. Det var dumt, jeg valgte et tretal, fordi jeg ligner bare tretallet. Det vender forkert. Jeg ligner det. Okay, jeg tror, hvis vi endte med... Okay, nej, nu kommer der faktisk rigtig mange træer. Jeg kan ikke se, hvad der er mest af det her. Okay, jeg tror, der er flest træer nu, for nu kommer der flest træer ind. Men nu kommer der mange S'er, men det var vist den samme. Jeg tror, vi ender med en træer, fordi der er rigtig mange træer, der kommer ind. Så jeg tænker, vi går med en træer, venner. Vi går med en træer. Ja, tak. Så skal vi have fundet et navn til den. Det bliver en træer. Der kommer også rigtig mange træer der. Okay, der er i hvert fald masser af træer der. Godt så, venner. Så nu er vi klar til, at vi køber den her. Mega godt, venner. Og jeg skal lige skrive ind. Her engang. Shit, jeg fik et chok der, mand. Hvad var det, der blingede ind der? Lad os se, vi kigger godt. Og der er nogen, der siger nej, og der er nogen, der siger ja. Og hey, Selina, du nåede 10 kroner. Tusind tak for de 10 kroner. Vi er allerede et skridt på vej til at købe en hest, og så vælge navnet med lukket øjne. Tak for det, Selina. Tusind tak for det. Nå, jeg skal lige ind i mit system, og så skal jeg have skrevet 780 kroner. Starcoin 780. Godt så. Den skal hedde Chunk Chunk. Kan den hedde Chunk Chunk? Jeg kunne godt tænke, den hedder Applejack, men jeg tror ikke, den kan hedde Applejack. Den kan i hvert fald hedde Apple. Men kunne Applejack ikke være sindssygt sødt til den? Lad os se, om den hedder eller med Applejack, eller noget, der minder om, eller et eller andet. Det kunne være lidt nice. Men har I ellers... Okay, prøv at se. Der er kun Gerald, Joe og Jumper. Apple Jumper. Har I et godt navn? Yes. Hvad står der? 100 kroner. Hvad så? Hvad er der? 100 kroner. Yes. Hvis man vil bestemme hesten, og... Tilling med 3, tak. Flot og shy. Cute. Nej, jeg skal kun vælge navn med lukket øjne, hvis jeg når de 350 kroner. Applejack. Kan den hedde Jax? Den kan desværre ikke hedde Jax. Bella Star, Sweet Boy, Butterfly eller Moonhoof. Apple cake. Oh, apple cake, det er sødt. Nej, hvor er det sødt. Ej. Okay, venner. Skal vi gå med apple cake? Ja eller nej? Vi går i gang med spam i chatten igen. Det skal nok blive godt. Vent, kan den overhovedet hedde apple cake? No, oh, der. Apple cake. Ja eller nej, venner. Apple cake. Apple cray eller apple cake. Ice cream er det. Følg til på tirsdag. Tillykke med på tirsdag. Dark drag. Kartoffelkorn. Okay, der er nogen, der siger ja, ja, nej, nej, okay. Nu kommer vi lige så stille ind. Der er mange, der siger ja. Der er faktisk rigtig mange, der siger ja. Der er nogen, der siger nej, men der er flest, der siger ja indtil videre. Oj, okay, de fleste siger ja. Ja, den skal apple cake. Ja, ja, ja. Jeg har en brun pande, der hedder apple cake. Sådan. Ja, tak. Ja, det blev et ja. Ved du hvad, venner? 1, 2, 3, køb. Så lægge med din nye hest, din nye fine hest, som bliver afleveret din hjemmesæt. Du kan finde i sin bås alt muligt held og lykke. Yay, vi har købt vores første hest. Yay. Skide godt, så skal vi bare hente den. Det skal nok blive godt, det her. Åh, slår jeg lige mig selv ind i hovedet. Ja. Skal jeg købe en islander, hvis du har lyst, så synes jeg helt klart. Nå, venner. Det næste, så skal hedde Crazy Love. Du kan godt være. Husk at like streamen. Tak skal du have. Tillykke med 3.000. Tak skal I have. Det er nu ved at være lidt tid siden, men fordi der ikke har været dobbelt star coins, så har det ikke rigtig kunne have været tid til det-agtige. Tillykke med hesten. Tak skal I have, venner. Tak skal I have. Må snakke med desværre. Smart. Sådan. Nå, men vi har i hvert fald første hest her. Apple Cake. Nej, hvor er den sød. No. Kig for den. Er det noget, folk kan få det klubben om? Altså,
Det ved jeg ikke. Lige meget hvem. Tak for det, Lisa. altså, jeg ved det ikke. Altså, selvfølgelig er det nederen, at folk ikke kan finde sit eget navn. Men det styrer de lidt selv. Ja. Yeah. Der er nogen, der er Chunky Chunk. Det kan være, den næste skal hedde det, hvis den kan hedde det. Nå, hvis jeg kigger på main, jeg plejer jo altid at have en kort main til, så det kan være, at vi har... køb en masse udstyr. Ja, ja. Anne, har du en disserver? Nej, det har jeg ikke. Okay, lad os se. Den skal ikke have rosenklumper. Den skal ikke have lang main. Den skal ikke have den der. Skal den have den her main? Nu er der jo så mange, der sikkert er uenige med mig i, at jeg skal have den her main. Okay, jeg kan bare ikke se nogen forskel her. Gud, hvor sjovt. Udover, at den ser sødere ud. På den her side. Den er lidt tyk her. Hvad synes I, venner, skal jeg købe? Kan jeg ikke se dig? Det er nok, fordi jeg er herinde. Hej, lige kommet. Jamen, velkommen til. Skal jeg, hvad hedder det? Skal jeg købe, skal jeg købe man til den? Skal jeg købe kort man til den? Hov, der skete et eller andet der. Der kom en blingeling. Ej, det er godt. Minde fra gamle klub, hvis det var en, der skulle hedde Riding Arrows. Kan den hedde det? Det ved jeg ikke, om den kan. Selina, du nærede 90 kroner, det betyder, og hun har allerede nærede 10, så det betyder, at hun har nærede 100 kroner. Tak skal du have, Flo. Det betyder, at du må vælge en hest. Det kan vi gøre som den næste. Jeg skal nok lige huske dig, så du må ikke lige gå. Bare lige holde ud i 10 minutter mere, mens vi lige får købt den her hest færdig. Okay, der er rigtig mange, der siger ja til manen, så jeg tænker, at vi køber den korte man her, og den koster 19. Hun har det nået 100 kroner nu. Det er så fedt. Nå, men vi skal lige have rykket den her op. Kan man sige. Jeg skal lige have en lommeregner med mig ind her på computeren. Fordi Mester Ana er ikke lige den bedste matematik, når det gælder hovedregning. Så vi tager bare lige lommeregner på computer, og så kører det. Ja. Kan jeg ikke lige gøre skærmen lidt større? Sådan der. Så er den næsten stor. Men alligevel så er der lige plads til lommeregneren kan komme ind. Sådan der. Så siger vi, selvom jeg nok burde kunne det her i hovedet, men det kan jeg så ikke, fordi at jeg har for længe weekend, så jeg har bare lige brug for, du ved, ikke lige tænke over det. Men vi har allerede brugt 809. Så vi køber manen. Sådan. Så har vi brugt 809 star coins. Og den er da bare for lækker. Hvad synes I? Yeah. Kan I ikke høre dig? Det burde du godt kunne. Men yes. Nu skal vi simpelthen finde noget udstyr. Så er der nogen, der har en god idé til, til en farve eller et eller andet, så vil jeg mere end gerne høre det. Jeg tænker selv på noget grønt, men hvis der er nogen, der har en idé til en farve, så må I gerne lige skrive det i kommentaren. Vores kat står og ser din livestream. Sådan kat, jeg ikke ved, hvad hedder. Vil du sige hej, Josefine? Jamen, hallo, Josefine. Velkommen til. Elsker din video, og tusind tak. Anne, kunne jeg selv regne ud? Undskyld, jeg har ferie. Der er nogen, der siger blå, der er nogen, der siger gul, der er nogen, der siger rød, hvid. Hvid kunne også være pænt til grøn, rød, blå. Ja, der er lidt forskellige farver, kan jeg fornemme. Så det er skide godt. Grøn, blå, gul, sæt, hvid. Jeg tænker, at vi går ned. Tænkte også grøn, ja ikke? Det var, fordi jeg har set sygt mange ride rundt med sådan et grønt sæt til den. Hvor jeg bare var sådan lidt cute. Så, yes. Så tænkte jeg bare, at det kunne være mega grineren at have et grønt sæt til den, for det kunne være mega sødt. Men lad os se en gang her. Prøv at se det her sæt, den her på bare med brun sadel i stedet. Så tænkte jeg, prøv at se bandage, underlag. Jeg ved ikke lige, hvad farve hovedtøj det skal være nu. Jeg tror, den lyse, og så lys sadel. Hvad vil I sige til det? Vil det være pænt til den, tror jeg? Ja, nej. Eller skal vi kan også gå med en anden farve. Det var bare lige det, jeg tænkte udenbart, at det kunne være mega pænt. Så ja. Orange, eller nogen siger gul, grøn. Kan du huske Chunky Chunk? Jeg vil prøve at huske det. Hvad er der sket? Vi har fået købt en hest. Hvordan kan man blive venner med dig på Starstable? Man skal være kanalmedlem. Log ind. Nu bliver det morgen. Jeg lover ikke, at jeg bliver, men måske, hvis du hurtigt. Okay, der er nogen, der siger ja, og grøn, og ja, og det er mega godt. Det virker til, okay, der var lige en, der var uenig. Ponypigen var uenig. Så er der nogen, der siger, tag grøn. Det grønne sæt, lyserød, blå. Jeg hader også mit navn, PS. Hedder Dagmar. Ej, det er da sødt. Okay, så det virker til, at der er ret mange, der er, der er med på grøn. Så jeg tænker, at vi tager grøn. Godt så. Så skal vi så også lige huske, at nu tager op. Så vi siger 809.
plus, er det 30? Yes, 30. Bum. Vi tager lige rygsækken på. Sådan. Plus, det var dyrt. Plus 80. Okay, det går ikke så godt der. Det tager vi lige. 800. Det går ikke så godt med den her lommeregner. Kan jeg fornemme det? Plus 30. Plus... Vent, okay, det går ikke godt det her. Nej. Okay, 809. Plus 30 er lige med. Ja, det giver lidt sig selv. Plus 90. Okay, sådan der. Nu giver det mening. Så har vi brugt 929. Godt så. Sådan der. Yes, yes. Så skal vi bare købe... Okay, skal vi have lys? Jeg tænker, vi skal have lys til. Tænker I ikke også det? Eller hvad er pænt? Mørk? Okay, hvad synes I? Mørk eller lys? Skal jeg hjælpe med hustallene? Det må du gerne. Det kunne... det går ikke så godt med de tal der. Lys eller mørk? Kan I ikke skrive det? Det her det er den mørke, og det her det er den lyse. Måske den mørke pæneste. Lys, mørk. Kan du ikke bare runde ud, hvor mange du vil have tilbage, når du har brugt... Det kunne jeg også. Ej, okay. Det kunne du godt have sagt lidt før, men nu har jeg jo ikke rent det ud. Eller jeg kunne bare plus det, jeg har nu. Nu gør vi det på min måde. Okay, indtil videre er der flest, der har skrevet lys. Okay, det virker til folk, de mest til lys. Mørk. Nu kommer der rigtig mange mørk. Lys. Okay. Jeg tror, hvis der er flest på mørk, sådan ret mange på mørk. Så det bliver altså den mørke, vi går med. Og det er 110, vi plusser til. Og nu gør jeg det bare på min mærkelige måde. 129. Sådan der. Skigodt. Og så skal vi bare have hovedtaget til, og jeg tænker, den her tager lige en beslutning selv. Nej, nu skal jeg huske at tage den rigtige farve. Og vent, har jeg lige købt det mørke? Jeg kan lys godt, jeg var lige bange for at købe det. Nej, nu skal jeg finde hovedtaget, der passer til. Okay, jeg håber, er det her det rigtige? Ej, det går ikke så godt. Okay, jeg tror, det er det rigtige. Sådan der. Godt så. Men så har vi da allerede første sæt. Det er mega godt gået af os, synes jeg selv. Yes. Men nu har vi fået købt til første hest. Og hvad var det nu, det der hovedtøj lige kostede? 55. Godt så. Jeg skal bare lige være sikker. Så nu er det Florencia, der skal bestemme, hvad for en hest vi skal købe. Og vi har allerede brugt 1.000. Så det er ikke så godt. Men vi... vi åbner simpelthen her, og så finder vi Flo. Hvilken hest skal vi have? Da. Det er så fucking ærgerligt, du har slået din klub. Ja, undskyld, men jeg har simpelthen ikke tid til klubben. Yes, Lisa, det gør du bare. Man må gerne alle folk har fundet ud af, at du var i Fjergo. Ja. Jeg har ikke lyst til at have en Discord-server til dem. Og dem, der skriver de kanalmedlemmer, jeg tror det ikke, fordi jeg ikke lige fået flere. Har du brugt præcis et uden? Nej. Men jeg er rigtig dårlig til matematik, så vi siger lige 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. 1.084 Starcoins har jeg brugt. Og nej, jeg har ikke ignoreret nogen. Men vi har simpelthen fået første hest her, og jeg kan ikke lige... jeg redde den forkerte vej. Okay, jeg kan ikke rigtig se, hvor jeg er. Vi har fået købt første hest, og den her har jeg vel her i så lang tid. Nu har vi den endelig, og jeg er så glad. Så tak for det. Du svarer ikke. Undskyld, jeg prøver at svare så mange som overhovedet muligt, men jeg kan ikke lige svare alle. Men jeg prøver. Men nu er det simpelthen Florencia, der skal bestemme hest. Så lad os se, hvad hun siger. Kom hen til Marley, vi... Til Maja. Vi tager til Dundal. Okay, så vi tager til Dundal nu for at købe. Det er længe siden, jeg har haft en så hurtig hest. Men Flo, vi tager til Dundal nu, kan jeg godt fornemme. Yes, vi ses derovre, fordi jeg er ikke medlem desværre. Johanna, du er stadig medlem. Du har i hvert fald stadig grønne navn, så det kan godt være, du har afmeldt det, men du har stadig medlemskab lidt endnu. Bliv nødt til at gå. Det er i orden. Vi ses. Yes. Nej, stop, Anna. Men sagde du ikke, vi skulle til Dundal? Har jeg taget fejl af noget nu? Nej. Det er typisk mig. Ej, hestemarked! Nej.
Åh nej. Okay, så vi skal til hestemarkedet. Okay, så vi skal til... Så tog alle lige herover for ingen tid. Okay. Hvad hedder det? Vi har et nummer der. Sådan. Jeg kunne også bare se det, inden jeg købte Starcons, hvor mange jeg havde der. Tak, Katrine. Hvad skulle jeg gøre uden dig? Sådan. Nu har vi de Starcons, vi skal ned på. Nå, vi skal til hestemarked, venner. Undskyld forvirring. Upsie. Skulle I ikke til stævne i morgen? Det ved jeg ikke. Jeg ved det ikke. Hvis du mener mig. Det ved jeg det ikke. Nå, vi skal til hestemarked, og jeg kan ikke lide det. Jeg håber, at det er en af de pæne, og ikke ender med at købe Katrines nye hest. Ikke for noget, Katrine. Den er rigtig sød og sådan, men ja. Jeg kunne lige forestille mig, hvis ikke jeg sikkert... Nej, den blinger igen. Lad os se, hvad der blingede denne gang. vi skal nok vende ned ved hestemarkedet, venner. Det lover jeg. Lad os se, hvad der blingede en gang der. Jeg kan ikke lide, når den blinger. Det giver mig et chok hver gang. Hey, Victoria Svendt, du nåede 15 kroner. Tusind tak for din donation, Victoria. Det er jeg mega glad for. Vi nærmer os, at vi skal købe en hest med lukkede øjne. Og jeg ved ikke lige helt, hvad jeg synes om det. Min nye hest, please. Jeg tror på dig, Selina. Ej. Nej. Nu må jeg lige holde. Den skal jeg ikke eje. Nej, tak. Altså, intet. Det er fint, du kan lide den. Men folk har hver sin mening. Yay. Bye, vi ses. Tak for, at du går så med, Mia. Og det er sindssygt, der er så mange, der ser med. Det kan jeg godt. Det er fedt. Det gør det lige bedre. Jeg har virkelig også savnet der videoer. Jeg er virkelig ked af, at der ikke har været lige så mange videoer oppe. Men jeg håber i hvert fald, at I har nydt de få videoer, der har været oppe. Nå, men lad os se. Okay, vi er ved... der er mange ved hestemarkedet. Vi var måske også lidt langsomme. Nå, Flo, du beskriver bare, hvor vi skal gå hen, hvilken side vi skal gå hen, og hvilken hest vi skal ind til. Ej, ikke flere Jovik-ponyer. Det eneste, der gør det, det er, hvis det er de billige. Ellers så er det lidt... må jeg også vælge? Hvis man skal vælge, så skal man donere 100 kroner, og så må man vælge hest og navn. Hvor er brillerne fra? De er fra de der James-opgaver. Så ja, jeg ligner James nu. Det er fordi, at jeg er blevet James' søster. Ej, joke. Men jeg har lige sat linket ind til der, hvor I kan donere. Yes. Jeg synes, gamle Nords... Nej. Jeg er kanalmedlem. Desværre, jeg tror ikke, du er kanalmedlem. Så er den i hvert fald ikke registreret, for jeg har ikke fået nogen nye kanalmedlemmer. Må jeg også vælge hest? Anne, man skal donere 100 kroner, for man kan vælge hest. Men lad os se, hvad Flo skriver. Hun har ikke skrevet noget endnu, kan jeg godt fornemme. Så vi venter bare til, Flo en gang skriver, og så læser vi bare lidt kommentar imens. Anna, kan du prøve at ignorere mig, og så ignorere mig igen? Jeg kan ikke se dig. Desværre. Men jeg kan skrive noget, og så kan I til dem, der ikke har lov til, I kan ignorere mig og ignorere mig. Og jeg svarer desværre ikke, hvad hedder det, i beskrivelsen her. I startsevel-chatten, fordi jeg kan ikke lige klare at skrive og snakke samtidig. Så jeg tænker, I hellere vil høre mig snakke, end jeg sidder og skriver. Så ja. Go, Anna, go, Anna. Vi venter i spænding. Nej, hun har skrevet noget nu. Skal lige finde de gamle ponyer. Nej. Nej, tak. Er det så tilbage? Tusind tak. Jeg får 12.000 starcoins i dag. Sådan, Sille. Så skal det i hvert fald også shoppe i Shimok i den grad. Efter det her, så skal jeg heller ikke have flere heste, føler jeg. Nej, det er ikke godt. Det er min fjerde begynderpony, så. Og det har jeg ikke lyst til. Overhovedet. Jeg har nok i det, jeg har. Og jeg... Ja. Så håber jeg, det er side 8. Tak, Katrine. Tak skal du have. Nå, så skifter vi bare side. Og vi skifter side. Og vi skifter side. Vi skal helt hen til side 8. Nej, Anna, jeg tror, jeg vælger den der gule hest, der er på hestemarkedet. Nej! Er du seriøs? Tak, Flo. Tak. Tak skal du have. Tak skal du have. Og jeg tror desværre godt, jeg ved, hvad for en hest er, du mener. Så vi springer lige hesten over, og så ved vi godt, hvad for en hun mener. Desværre. Er det... det var ponysiden, jeg var på. Upsie. Vi skal desværre ikke have en pony. Desværre. Det eneste, der godt ved, at jeg skulle have en pony, det var de billige, men altså... Den hun mener, den tror jeg faktisk også er billig. Flo, er det den her, du mener? Den er så grim. Den er jo mega... Er den ikke blevet sat op i prisen? Ej, undskyld mig, men kostede den ikke 600 sidst, jeg så den?
Ej, undskyld mig. Den er nemlig så billigere, end den er grimme en. Ej, det var groft, det der, Flo. Jeg håbede, du var en broman, og du gav mig noget, der var nogenlunde. Nej, nej. Jeg må få 1.000 tak herind. Sådan. Vent på mig nu. Jeg kan ikke love at vente, men det kan være, du er hurtig nok. Lad os se, hvad Flo hun skriver. Ikke den, ikke den, ikke den. Oh, hun valgte den. Nå, Flo, så må du lige skrive et navn til os, så vi kan købe den her skønhed. Ja. Ja, ja. Den er værre. Ja, jeg vil hellere have en begynderpony. Meget hellere. Jeg vil hellere have Katrines hest nu. Undskyld, Katrine, jeg dømte din hest. Det er karma, det her, kan jeg godt fornemme. Hvad side? Det her, det er side 1. Så det er dejligt. Men så vender vi bare på Flo, skriver et navn til den, og så skal det nok blive, blive godt. Ender den så grim? Ja, det siger du ikke. Men jeg må ikke vælge, det er fordi Florencia, hun donerede 10.000, kan jeg sige. 100 kroner. Så hun må vælge hest og navn. Men Flo, jeg kan købe den, før du har sagt mig et navn. Så stik mig et navn, så jeg kan købe den. Så er vi klar. Tror jeg mig for 5.000 stakkens, er super glad. Sådan, så skal der i hvert fald shoppe som ok. Har lige fået trublet sims? Sådan, Lisa. Giv den rock musiksættet og behold hanekammen. Altså, det er rosenknopper. Og hanekam og sættet, jeg har allerede det sæt, og det er mega grimt. Så det ved jeg ikke lige, men det kunne være, hvis du kunne kigge på det. Det kunne være. Det har en af mine gamle araber også. Det ser skide godt ud til den. Ellers skal der en af 1.000 tak, skal du have. Vi vender bare på Flo, hun stikker sit navn. Okay, den skal hedde, det er et navn, jeg ikke udtaler. Synes ikke, det er så flot. Jewel Shadow. Tak for det, Flo. Og hun gør det bare for at lade sjov med mig. Lige nu, I gør. Hvis vi lige forestiller en lille Florencia, Flo sidder og griner i hjørnet, og har det sjovt over jer, så køb sådan en grim hest. Kan vi lige forestille os det? Du må selv vælge sæt. Nå, det der er altid noget. Tak skal du have, Flo. Vi må selv vælge sættet. Det er vi glade for. Nå. Ja, så har vi Jubel Shadow her, og jeg kan ikke engang udtale det. Så tak for det, Jubel Shadow. And so... What? I'm still a rockstar. I'm a rockstar. Okay. Gerbil Shadow. Eller et eller andet. Ja, okay. 1, 2, 3, køb. Til længe med din nye hest. Din nye fine hest. Vi bliver afleveret din hjemmesag. Du kan finde den i din bås. Alt muligt held og lykke. Tak skal du have. Ja, tak. Så fik vi en ny hest. Og det er jo dejligt, ikke? Altså, hvad kan jeg sige? Så lad os da hente den. Det anden grimme hest, jeg køber på en livestream. Og den er så mega grim. Jeg er ude og købe slik, og det er... Bip. Pinligt, fordi jeg ser dig imens. Hej, hele Rema 1000. Brosen, Netto, Kvickly, Spar. Eller hvor hulen du er henne. Jeg håber, du har skruet fuldt op, da jeg lige råbte det der. Ellers var det mega pinligt for mig. Nå, vi skal ind og skifte hest. Altså, vi har fået en pæn hest, og nu har vi fået en grim hest. Så hvis der er flere, der skal donere venner, så håber jeg, at I vil give mig en pæn hest, og ikke være lidt så ledet som Flo. Men det er op til... Ja, yeah, den skal hedde noget med mit navn. Ja. Hvor er I søde, var venner? Hvor er I søde? Nå, men så er det bare, om vi kan finde den. Smukke ny hest. Det er jo lige det. Man skal bare finde en grim hest, så er den der. Der var den. Se lige, hvor tude grim den er. Den er lige så grim som den her. Hvorfor skal jeg have to grimme heste? Så er den her ærligt talt pænere end den der. Den ligner dig. Ha, ha, ha. Hvordan donerer man? Der er en knap lige her. Jeg sender, eller et link lige her. Det link, jeg lige har sendt ud, det er det link, du... kan bruge. Husk at stoppe. Tak skal du have, Cecilie. Ses, Anna. Vi ses. Hej, lige kommet hjem. Velkommen til. Bliver nødt til at gå. Vi ses. Tak, fordi du gør sig med. I det mindste trager de her sygt pænt, så det er altid noget. Bliver man venner med dig, hvis man donerer 100 kroner? Nej, men hvis du bliver medlem, som koster 50 kroner i måneden, så bliver du min ven. Og nogle andre ting. Hvorfor skal den hedde noget med jeweling? Er jeg grim, Flo? Ja, ja. Altså, hvad kan jeg sige? Du må selv vælge sæt, skal nemme til klubbevent. Det er i orden, Flo. Så skal vi simpelthen have fundet et sæt til den. Det her, det er jo absurd, hvor grim den er. Jeg kan ikke engang, altså det der, det...
men jeg har ikke nogen udtalelse om det. Men Katrine, hun sagde noget med Rockset. Så jeg tænker, vi tager til Rockstar, skulle til at sige. Jeg tænker, vi tager til, til Jorvik, og så ser vi, om det er pænt til den. Det er sikkert ikke pænt til den. Men lad os se. Hej, lige kommet, hvad der skete. Vi har købt to heste. En pæn hest og en grim hest. Vi har den grimme her, kan du nok godt se. Den minder om den, vi også købte en gang, hvor jeg skulle købe en grim hest, fordi der blev doneret. Så det er vi jo glade for, kan man sige. Ikke? Tak for det, Flo. Det er vi meget, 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 meget glade for. Hej, når jeg savner dig, har jeg savnet jer alle sammen. Hej, hvad jeg går glip af? Vi har købt den pæn og den her smukke, grimme skønhed. Så ja, det er det, du går glip af. Men ja, det er dejligt. Anna, sættet skal være grimt. Nej, vi skal prøve at redde den her skønhed. Eller den her... Yes. Hej Anna, du skal købe en hanoraner måske. Men jeg tænker, vi skal også have en shire. Fordi nu har jeg endelig muligheden for at købe den røde shire, hvis I er med på den. Men I skal selvfølgelig være med til at bestemme. Grimhed. Det her, det er grimheden selv. Altså, den er værre end den anden hest, jeg har. Hvorfor skal jeg have to grimme heste at træne? Seriøst, jeg har 20 heste, jeg skal... Nej. Jeg har 21 heste, jeg skal træne nu, så jeg kommer ikke til, jeg kommer virkelig ikke til at skulle købe heste i den nære fremtid, efter den her livestream. Det kan jeg godt sige. Udover den hest, udover dem, der donerede for lang tid siden, de skal vælge. Ellers så nej. Nej, hvor er den flot var. Ja, hvor er den flot var. Hvis jeg donerede, skulle den hedde Crazy Love, så skulle det være en Clydesdale. Tak for det, Nova. Det har nemlig været fair, hvis det var en pæn Clydesdale selvfølgelig. Køb islænder. Åh, jeg har så mange islænder. Grå shire. Det kunne godt være. Det kunne også være den rødbrune. Hvor du købt tøjet? Det har jeg fået af James. Så, dejligt. Køber du flere heste? Og må jeg også se den anden hest, du købte? Jeg tænker, vi viser alle heste frem til sidst. Og ellers så kommer der selvfølgelig også en video frem. Eller der kommer også en video på et tidspunkt med det hele og sådan. På et tidspunkt. Så ja, det skal nok blive godt. Yes, vi kommer til at købe flere heste. Vi kommer til at købe for 10.000. Og indtil videre har vi nok kun købt for sådan... ja, det ved jeg ikke. Vi skal bare ned på 3.000 et eller andet, som... hvad hedder hun? Som Katrine sagde til os. Men nu har jeg ikke styr på særlig meget, så det er godt. Hej igen, Ana. Jamen, hej Ida. Velkommen tilbage. Keder mig, det var ikke så godt. Du kan gå med rundt og finde sæt, eller give der til sæt, jeg kunne give den, for den skal stråle. Det skulle være den grå, hvis det var. Nå, tak. Vi er glade for tanken. vil mega godt være kanalmedlem, men må ikke for min mor. Men hun må... Nå, din ven, jeg tænker også, du er der kanalmedlem. Det er også helt i orden. Skal gå nu, det er i orden. Vi ses. Er syg. Ej, god bedring til... dig. Hvad for en opgave, James? Var det den nye? Den, hvor man skal lede efter de der drager. Hvem vælger snavn og hest? Det gør vi i fællesskab. Det kunne, hvis man donerer, at jeg ikke har noget at sige. Så skal det bare gøres. Ligesom den her. Ja. Jeg træner min hest sådan. Prøv at redde skønheden. Ja. Det var 3.363. Yes. Så langt skal vi desværre ned. Jeg tjekker privat på det. Desværre, det kommer jeg ikke til at gøre lige nu. Men jeg så godt lige, at der var en besked fra dig. Jeg skal nok tjekke det, en gang jeg er færdig. Men lad os se, om vi kan redde skønheden med. Jeg tror ikke, vi kan redde skønheden med. Og no. We are speaking Danish, not Polish. Ja. Yeah. Kan du købe en trigen af Golden Hills? Det kunne godt være, de er faktisk søde. Det kunne godt være. Synes du, købe en grå Island? Den er sød. Den er sød. Nå. Lad os se, hvad med det sæt, Katrine hun foreslog. Ej, det er virkelig slemt, det her. Det... kan vi da ikke købe til den? Så ødelægger vi hesten endnu mere. Og jeg har bare lyst til at købe sætter til den. Skal vi købe Rockstar, eller skal vi købe noget andet? Hvor lang tid går live? Det ved jeg ikke. Hej, lige kommet. Hvad har du brugt pengene på? Den her skønhed, eller hvad man siger. Og så en anden hest, en Morgan. Så det er godt. Det er cool. Gør det. Der er nogen, der synes, jeg skal gøre det. Køb en hvid nordsvensk hest. Det kunne godt være, at vi skulle have nordsvensk. Vi har masser af penge, vi skal bruge. Det kan også være, at vi skulle have en pony. De er billige, det kan vi lide. Andet Rockstar. Ja, skal købe en islanddag. Sådan. Gør det. Talk Danish. I'm talking Danish all the time. Rockstar. Ja. Hej, lige kommet. Jamen, velkommen til. Køb det. Køb det. Rockstar. Synes du, at købe en rød islanddag har en i virkeligheden? Det kunne også være, at de er så søde. Rocksættet, Rockstar, gør det, køb det nu. Hej Ana, halløj. Rock til grimheden, Rockstar, ja, så køb en islænder, sådan, køb det dog. Okay, desværre køber vi det så.
Hvad laver jeg med mit liv? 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 Og hvad laver jeg med mit liv? For I'm a rockstar. Da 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 da. Nej, hvor er den grim. Hvor er det slemt, det her. Prøv lige at se på den. Se på den. Hvorfor er den så grim? Det er virkelig slemt, det her. Nå. Ja, tak. Nå ja, ja ja. Vi har stadig desværre masser af stakkerne, vi skal fyre af. Og jeg kan ikke lide det. I ved, jeg hader at bruge for mange stakkerne. Det var til hende, der snakkede polsk eller sådan noget. Ja, Lisa, Queen. We are speaking Danish, not Polish. Because we are living in Denmark, so yes, we are talking Danish, because it's the best language. Hvad siger man egentlig? Sprog? Ja, lige meget. Hvilken hest bliver den næste hest? Kan det være den store brune hest, du virkelig gerne vil have? Måske. Det kunne godt være. Køb en hvid fris, er nogen siger. Anna, please svar bagefter. Jeg kan desværre... Clary, bare lige tjek medlemsgruppen. Der har jeg skrevet noget inden, så yes. Skal prøve hjælp. Okay. Hvor kan man finde dragene henne? Der kommer en video op snart, hvor jeg viser det. Sløjfer. Jeg tror desværre ikke, man kan købe sløjfer til det her sæt. Hvilket er godt. Fordi, nej, det kan du desværre ikke. Så nu har vi simpelthen en ny flot hest. Og jeg tænker, vi tager til Steve's. Og nu skal vi simpelthen ud og finde en ny hest. Hey. Hej igen. Jamen, hallo, velkommen til. Jeg er så glad for at måske få en hest. Tillykke med det. Køb en Wales Pony. Det kunne være fucking cute. Vi kunne købe en Night Dust. Og jeg fik et chok. Skal vi købe en Night Dust, venner? Hvad er det rigtige navn? You never know. Hvor gammel er du? Hvor gammel er du? Jeg er 15, så ja. Gul Agateke. Ja, ja. Er den ikke flot? Ja, ja. Køb en hest allerede her. Ah. Køb en hund. Regina i GH. Hvad var det for nogle missioner henne ved James? Det er de der missioner, der kom i onsdags. Men jeg tror, man skal være et max antal level for at kunne lave æderkøb. Eller hvad hedder det? Drageopgaverne. Den brune og hvide brode islænder. Den er faktisk ikke så vild med. Køb Night Dust. Der er nogen, der siger, at jeg skal købe Night Dust. Siger du noget på polsk? Du er velkommen. Okay, så du kan også dansk, men jeg kan overhovedet ikke polsk. Så jeg tror ikke, det jeg tror ikke det. Køb en ny hest. Jeg er ikke så vild med det nye heste. Ikke køb Night Dust. Jeg går, når man kommer tilbage. Det er Jordan. Vi ses senere. Får måske 1000 eller flere Starcons i dag. Sådan. Køb en nordsvensk hest, en lyse valgjæl. Den er så også flot. Men inden vi går videre, så husk, hvis du vil være med til, hvis du bare har en hest, du bare synes, jeg skal have. Om det skal være ligesom Florencia, hvor det bliver den her grimme hest, eller om du synes, jeg har fortjent en sød hest, og lidt penge eller noget. Og så skal du egentlig bare følge det link, jeg lige har sendt, og så kan du donere 100 kroner, og så må du bestemme hesten plus navnet. Og så må I selv bestemme, om I vil være leder eller ånd med mig. I bestemmer selv. Der er nogen, der siger, at jeg skal købe islænder, og der er nogen, der siger, at jeg skal købe en grå Clydesdale, og lidt forskelligt. Ada, tjek ven. Vi tjekker lige hurtigt ven, men så vi lige i bare spammer lys, hvad for nogle heste vi skal have. Jeg kommer fra Polen. Nå, der er rigtig mange, der kommer fra Polen, faktisk. Sættet skal være grim. Ja. Anna, må jeg være med i din live? Desværre, jeg er solo live i dag. Den er flot. Tak. Anna, du skal have den grå Clydesdale. Det kunne faktisk være rigtig godt at have den. Det kunne være rigtig godt. Der er rigtig mange, der siger Andalusia, men jeg vil desværre ikke have nogen af dem, de farver, der er nu. Wales Pony er så cute. Er vi enige? Jeg tjekker Instagram og alle andre sociale medier senere. Der er også rigtig mange, der skriver grå. De fleste siger desværre islænder, så jeg tror desværre, det er en islænder, vi skal gå med. Du må ikke købe mig. Oh my god, Anne, hvorfor vil I have, at hun skal købe mig? Palomino nordsvensk i Valedale. Der er rigtig mange, der faktisk siger Palomino. Okay, skal det være nordsvensk eller islænder? Skriv nordsvensk eller islænder, så tager vi en af dem, mens vi lige rider rundt og tøller rundt på den her mega flotte hest. Min mor kommer fra Polen, sådan. Okay, der er rigtig mange, der skriver islænder allerede, så det... Jeg er bange for, at vi skal gå med. Vi kunne også købe en af den røde der, eller nogle af de der pæne heste, men nej. Køb en islænder, som hedder Butterfly. Ej, det kunne være sødt, ja. Okay, der er rigtig mange, der siger islænder. Der er også et par få, der siger nordsvenske. Men jeg tror, vi går med en islænder, for det er der vist ret mange, der stemmer for. Så lad os da smutte op til Pona, hvor vi skal have en islænder så. det er godt. Det er min femte islænder. Tak for det, venner. Tak for det. Tak for støtten.
sætter pris på det. Island butterfly, det er faktisk sygt sødt at kalde butterfly, det kunne jeg godt overveje. Køb nordsvensk bagefter, så gør jeg, hvad vi kan købe nordsvensk bagefter. Men jeg synes, det, jeg håber, I har det fedt. Jeg synes, det er fedt, der er 100, nej, 206 SMS. Det er så fedt. Og husk nu, at hvis du 100% selv vil bestemme, hvilken hest du skal købe plus navn, så skal du egentlig bare donere, og jeg har sendt linket endnu en gang. Det er selvfølgelig 100% valgfrit, og ja, det koster penge til dem, der spørger om det. Du er nødt til at gå nu. Vi ses. Tak for, at du går til med. Der er rigtig mange, der også synes, butterfly det er et godt navn, så det er godt værd. Og der er også rigtig mange, der siger Night Dust. Det kan være, at vi også kan købe Night Dust. Det kunne være nice. Nå, islænder. Okay, det skal i hvert fald ikke være den, for den har vi allerede. Okay, så når jeg tænker butterfly, så tænker jeg, Anders købte den her. Er vi enige, Bella? Er vi enige? Kunne det her godt være en butterfly? Ja, nej. Hvad synes I? Butterfly? Er det en butterfly, vi har her? Ja eller nej? Skriv det og spam løs. Rød nu. Okay, der er nogen, der siger rød. Har jeg fået chat, og jeg har sagt det 6 gange nu? Det ved jeg ikke. Hvad med Firefly? Jeg tror allerede, jeg har en hest, der hedder Firefly. En grå, grød, grå, nej, ja, nej, ja. Okay, vi ser bare, hvad I skriver. Hvordan skriver Night Dust med okay, der er rigtig mange, der siger nej, og der er rigtig mange, der siger ja. Okay, der er nok, der er flest, der siger nej. Så det er ikke hesten, vi skal have. Prøv lige at se, hvor dyre de er. Hvad er det, I får mig til? Okay, vi bakker videre. Der er også rigtig mange, der siger rød, men hvis den har, skal være, hvis det skal være den røde, så har jeg bare allerede et navn, jeg gerne vil have. Må jeg få... det er noget, jeg ikke at læse. Okay, vi går videre, venner. Hvis det skal være den her, så skriv... Se i chatten, hvis ikke det skal være den her, så skriv... Nej i chatten. Nej, så skriv... Ja, se, nej, k. Okay? Den hvide plettet, den tror jeg allerede har. Rød, nej, ja, nej, ja, ja, nej, okay. Skriv C, hvis det er ja, og hvad var det, jeg sagde? K, hvis det er nej. Okay, der er rigtig mange C'er, så jeg tror, det er den, vi skal have. Og jeg har allerede et navn til den. Og jeg håber, I er enige på det navn, fordi at jeg sagde dengang, at der, jeg skulle købe... Hvad var det for en hest, jeg skulle købe? Jeg skulle købe en... der er mange, der skriver C, og der er et par stykker, der siger K, men der er nok... Okay, nu er der mange K'er. Der er faktisk rigtig, rigtig mange K'er. Der er rigtig, rigtig, rigtig mange K'er. Men der er også rigtig mange C'er. Men jeg tror desværre, K har overtaget. Ja, okay. Skal vi ikke sige, at I kunne må sende et, så er det lidt mere overskueligt at se, hvad der er mest færre, i stedet for, I spammer. Jeg tror desværre, det blev et K, og det betyder nej. Hvad for den her skal vi så have? Skal vi overhovedet have? Det skal være en islænder, kan jeg godt fornemme. Men prøv lige at se her, venner. Nu skal jeg fortælle jer, hvad for nogen jeg har. Og hvad for nogen der ikke kommer til at ske. Okay. Den der har jeg. Den der over kommer ikke til at ske. Den der har jeg. Den der har jeg. Og den der over har jeg. Så det står mellem den lyse, den her grå og den røde. Det kommer ikke til at ske, at købe den her. Den er jeg virkelig ikke særlig vild med. Så jeg tænker, jeg tager en beslutning her. Og så står den mellem den grå her, som hvis det bliver den grå, så skal den hedde Butterfly, tænker jeg, måske. Og, nu går det galt. Det er noget, jeg kan se. Venner, nu, ikke spam, fordi hvis det skal være den her Butterfly, hvis det skal være den her, så skal den hedde et eller andet med Carmel. Den lyse er lækker. Ja, den palomine er også sød, men jeg ved ikke. Det er også bare, jeg altid gerne vil have den grå. Den mørkebrune er der også, som siger. Men den har jeg allerede. Den mørkebrune her, den har jeg allerede. Rød, okay. Jeg ved, jamen, jeg kan ikke helt. Altså, jeg kan først stille næste spørgsmål, når der ikke er så meget i chatten. Okay, ja, okay. Den står, jeg allerede begynder grå, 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 grå. Okay, jeg tror, det bliver en rød, så. Nej, en grå hedder det. Anna, tag Raindrop som navn. Raindrop, okay, jeg tror, det bliver grå, fordi de fleste stemmer på den grå, så jeg tænker, det bliver den grå, vi går med. Vi går med den grå. Sådan. Så går vi med den grå. Godt så. Det var også mange StarCoins, der rydder vinduet der. Farvel. Farvel, tak for, at du gør sig med, hvis du skal købe med grå Silverdust. Men jeg tænkte på, skal den ikke hedde Butterfly? Okay, hvis den skal hedde Butterfly, så skriv ja. Hvis ikke den skal hedde Butterfly, så skriv nej. Så lad os lige finde Butterfly, mens jeg håber, at de fleste siger ja til Butterfly.
Det kan også være, I bare sådan, nej, den skal hedde et eller andet. Altså. Ja, men lad os se, hvad folk skriver. Butterfly, lys, lys, grå. Silver dust, ja, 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 nej, nej, nej. Okay, der er rigtig mange, der siger nej. Der er også rigtig mange, der siger ja. Jamen, jeg kan godt fornemme, at vi har svært ved at blive enige her. Jeg synes, den skal hedde Butterfly. Silver dust. Men jeg tror, jeg har en, der hedder Silver dust. Den skal hedde Butterfly. Er vi enige? Jeg synes, der er rigtig mange, der skriver nej. Venner, kan vi ikke godt blive enige om, I kun skriver én gang? Så er det mest fair. Så kan jeg nemmere se det. Gem Butterfly til senere. Jamen, hvem skulle ellers kalde Butterfly? Jo, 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 jo. Vi ses så godt. Vi ses, petworld.dk. Vi ses. Okay, der er rigtig mange, der siger ja. Så det bliver altså Butterfly. Fordi jeg kan godt lide navnet også. Så det bliver altså Butterfly, tænker jeg. For jeg ved ikke, hvad den ellers skulle hedde. Sådan. I don't know. Så, jeg er blevet forbi F, det er typisk mig. Butterfly. Butterfly, ja. Silver Dust vs. Okay, vi laver en Silver Dust vs. Butterfly. Hvis det skal være Silver Dust, så skriv S. Hvis det skal være Butterfly, skriv B. Så må I vælge en af dem. Okay? Silver Dust, S. Butterfly, B. Så, og så håber jeg, en gang, venner, I skriver det en gang, og så håber jeg, I ikke spammer for meget. Det håber jeg. Så nu må jeg skrive S eller B. Og så håber jeg heller ikke, at spænder for meget. Skal vi ikke prøve at beherske, så jeg kun skriver én gang? Det vil jeg sætte pris på. Okay, der er rigtig mange, der skriver S. Så det bliver vist en silverdust. Og igen, jeg kan se nu, der er flere, der skriver flere gange. Én gang, venner. Én gang. Okay, jeg kan også se, at der er rigtig mange B'er, men der er også rigtig mange S'er. Okay, det er fint. I behøver ikke skrive mig. Jeg tror, vi har en B'er. Yes, der er vist flest B'er, sådan ja. Ret meget. Så er det fint. Ikke spam mere. Det er fint, venner. Tak, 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 tak. Tak, det er fint. Tak, nej. Yes, yes. Miss Rain. Vi har det. Jeg tænker, B'eren, den har vundet sådan ret stort. Som er ret stort. Tak, venner. Det er fint. Er der nogen i chatten, der går på... Ingen Toft. Den grå. Okay, der er bare nogen, der stadig er på den grå. Men der er jo vist flest B'er, så det bliver altså Butterfly. 3, 2, 1, nu. Så lægger man din nye hest, din nye fine hest, bliver afleveret din hjem, så du kan finde den i sin bås. Alt muligt held at lægge med din nye hest. Tak skal I have. Det blev altså en Butterfly. Og det er fint, venner. I behøver ikke at spamme chatten mere. Jeg tror også, vi skal have fundet en bedre måde at lave det her, fordi chatten bliver spammet sådan pænt meget, når jeg spørger om et eller andet. Så jeg lærer noget. Tak skal du have. Det er jeg mega glad for, at du har. Det sætter jeg pris på. Det går ikke så godt lige nu. Vi skal lige tilbage. Det er en islands hest. Yay! Island nummer 5. Tak, fordi jeg skulle have en islander, venner. Det sætter jeg sygt meget pris på. Det er godt, Lisa. Du sætter bare på time off, hvis folk spammer. Vi gerne donere, men må ikke. Det er også helt i orden, men tak for tanken. Og nu når jeg snakker om donere, så sætter jeg lige linket ind igen, hvis der er nogen, der skulle have lyst til at donere 100 kroner og bestemme, hvilken hest jeg skal købe plus navn. Så ja. Nu kan vi endelig gride på en pæn hest. Jeg kommer venlisten til den klub. Jeg er ked at sige det, men min klub den er blevet slettet. Så sorry. Ja. Yeah. Anna, hvad hedder du på Snap? Jeg er desværre privat på Snap. Det er kun min kanal, der er venner med mig på Snap. Men lad os se, om vi kan finde vores nye hest. Butterfly, den er jo så på forreste side. Butterfly, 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 butterfly. Godt, så sorterer vi os lige en gang her. Sådan der. Det var en butterfly, vi fik her. Hej, hej, butterfly. Og vi har stadig masser af stakkens at bruge godt med. Men jeg tænker, at vi holder lidt en pause med, at at købe heste. Og du ved, lave noget andet nu. Fordi jeg tænker... Okay, vi er live i en time. Okay, vi holder ikke pause med KPS, for så kommer vi aldrig til at være færdige med den her livestream. Hold op, tiden går stærkt. Grønt sæt, det ved jeg ikke. Ja, yeah, jeg valgte navnet Butterfly, passer så godt. Den er mega cute, ja. Tak for navnet, Agnes. Prøv at se, den er mega sød. Og nu må jeg gerne skrive, køb en nordsvensk gæst. Ej, I har så mange idéer. Kan også noget, du nær uden, beløbet. Altså det koster, det du donerer, det er det, det koster, så ja. Hvis du donerer 10.000 kroner, så skal du afslutte din Snap. Det er i orden.
fordi altså, jeg kan jo bare lave en ny, hvis det ender. Men jeg tror nu ikke at lige, at du donerer 10.000, så altså, det kan vi godt sige. Anna kan ikke se dig på sol, det er nok, fordi der er så mange inde. Og jeg vil bare sige tusind tak, fordi der er så mange, der ser med. 100, 210, det er så mega fedt. Hvad level skal man være for at få en islander? Du skal være level 16 og kunne komme til Epona. Så ja. Kan du få grønt sæt? Ja, altså, vi har lige købt grønt sæt. Og så jeg tænker, at vi skal prøve noget nyt. Køb en brun Konemai Dundal, den har jeg allerede. Og hvis du mener den anden brun, så nej tak, den er jeg ikke særlig stor fan af. Den store brune hest, du gerne vil have. Åh ja, den er så sød, Shion. Kig i ven, er der nogen, der siger, jeg tjekker hurtigt i ven. Må jeg være med den live, desværre, jeg er solo live i dag. Og helt okay, det er solo live, yes, tak skal du have. Køb en ny hest, vi køber amok her. Anna med moderator, desværre, jeg har nok moderator. Lisa, hun har styr på det, og de andre moderatorer. Og husk på, at hvis I spammer, så kan I sagtens blive sat på timeout, så I ikke kan skrive noget i et par minutter. Så pas på med at skrive for meget og spam. Som Nicoline lige gør, det er et eksempel på, hvad man ikke skal gøre. Og ja, fordi at der er så nogen, der har magten til, og jeg har også selv magten til at sætte jer i timeout. Så ja. Hvid fjordhest, det kunne også godt være, den er så sød. Og undskyld, Nicoline, men jeg sætter dig altså på timeout nu, fordi at nu har du svæmmet lidt for meget, så jeg placerer timeout. Sådan. Nå, det var lige så hurtigt. Sådan. Kan jeg ikke se dig? Jeg har altså ikke nogen rar nogen. Jeg tror det bare, det er, fordi der er så mange på, og jeg ved ikke, hvorfor jeg redde herover. Jeg skulle til centeret. Sorry, venner, for misforståelsen. Ja, det går godt. Kan jeg fornemme det? Et forslag. Brun friser ved navnet Sandflower. Jeg har allerede en Sandflower, og kan man købe en brun friser? Det ved jeg ikke, om man kan. Den sorte friser, store hvide hest på Patagøen. Det kunne også være en idé. Køb den lyserøde sæt til Morland til Butterfly. Er pink fan? Det ved jeg ikke lige helt, om det er pænt til den. I don't know. Jeg tænker, vi tager til centret og kigger lidt der og shopper lidt amok. Håber ikke, hun fik 900 sekunder, fordi vi fik... Ej, det håber jeg heller ikke. Sorry, hvis du gjorde. Ja. Ej, hvad sker der herinde? Er der bare party? Party, party, party. Og de, hvordan kan de gøre det der i takt? Det er sindssygt. Sindssygt. Respekt, bad bananas. Klar. KL-pigerne, let. Du kan ikke skrive, når du har timeout. Nå. No. Det er godt, du styr på det. Lisa, du kører for vildt. Hvor lang tid er live nu? Jeg ved det ikke. Et godt stykke, tænker jeg. Vi mangler stadig. Jeg bruger ikke det mange starcoins, kan man sige. Så ja. Nordsvensk. Der er rigtig mange, der siger nordsvensk. Vi har allerede brugt sygt mange starcoins, og vi mangler stadig at bruge sindssygt mange flere. Så det er super. Hold op. Ja. Nå, vi skal finde et sæt til den her. Hvad farve tror jeg kunne være pænt til den? Sort. Kunne sort være pænt til den? Jeg vil gerne have det her sorte sæt med at overveje lidt at købe en hvid hanoran og så. Kan du købe den flotte brun friser i Pona? Jeg ved altså ikke lige, om der er en brun. Jeg har aldrig set den brun friser. Du mener den friser. Den er jeg faktisk ikke så stor fan af. Kan du komme med i Bad Bananas? Desværre, jeg holder pause fra klubber. Jeg vil egentlig bare være klubløs. Så ja. Hvorfor kan du ikke, hvorfor har du ikke ridestøvn på Stars Table? Det ved jeg ikke. Der er nogen, der siger blå. Det kunne være. Hvis sort, så må jeg også skrive sort. Bare komme med nogle forslag. Der er også nogen, der siger gul. Det kan vi også prøve at kigge på. Det kunne også være sødt den. Jeg er lidt glad for, at du streamer. Har 2 timer, som skal spilles ved en bænk på tankstationen. Langt for alting. Sådan! Så er det da et godt tidspunkt, jeg gik live på. Der er nogen, der skriver sort, og nogen, der siger gul. Der er også nogen, der siger, at jeg skal prøve pink. Så lad os prøve pink en gang her. Nej. Pink, det går simpelthen ikke. Det gør helt ondt at se, at spille din StarCoins. Ja. Men det var jo min sub special, så... Ja. Sådan må det jo være. Sort sæt. Så tager vi det sorte sæt. Det er så pænt. Ej, det er dyrt. Hvorfor er det så dyrt? Der er også nogen, der siger blå. Vi kan stadig nå at tage en blå. Det er billigere. Det kan vi lide. Hvis der er et pænt sæt til den. Jeg ved ikke lige helt. Cool. Når du kigger den anden vej, så kan jeg ikke høre, hvad du siger. Jeg rykker lige min mikrofon længere væk, så... Eller med mig, sådan der. Nu burde den være der. Er den bedre nu? Jeg håber, den er bedre nu.
hvad med det her underlag? Er det pænt, det underlag? Eller, der er næsten 100 likes. Sådan, tak til alle dem, der har liket. Ana, vil du være i gruppe med mig på Starcoin? Desværre. Hvor mange Starcoins skal du bruge? 10.000 Starcoins. Yes. Hvor har du fået brillerne fra? Dem har jeg fået fra, hvad hedder det? Fra James' opgaver. Og jeg tror, der er mindre. Jeg tror alle havde de opgaver, men det har de så til gengæld ikke, kan jeg sige. Sortsæt. Kom så, folkens. Skriv sortsæt. Jeg tror, det går med blå. Sådan har liket. Tak skal du have. Der er ikke mange, der skriver blå. Så jeg tænker, det bliver blå. Og så tager vi det her underlag. Det her er ikke voldsomt dyrt. Så nu tager vi altså det her. Så må I... Ja. Og vi tager... Da-da-dan. Sadlen over alle sadlerne. Og vi tager et sort hovedtøj, der ikke er... Mega dyrt. Fordi jeg er stadig nær i, hvilket vi godt alle sammen ved. Sådan. Ja, ja, så lad os gå op og se, om der er bandager. Selvfølgelig ser jeg det med sådan. Og lad op, der er mange, der hæver sådan. Skide godt. Hvad koster 10.000 starcoins? Det koster 500 kroner, det er mega dyrt. Men hvis man har euro, så er det meget billigere. Jeg ville ønske, jeg kunne betale euro, men det kan jeg ikke. Det er mega nederen. Hej, stor fan. Tusind tak skal du have. Anne, jeg har lige abonneret. Tusind tak. Vi har også allerede gået sindssygt mange abonnenter op lige pludselig. Det er jeg mega glad for. Tak til alle dem, der har subscribet i dag. Det er jeg mega glad for. Hey, lav en trainingsvideo. Det har jeg gjort mange gange. Jeg tror, jeg har sådan 27 afsnit, men det gør, at der kommer flere i fremtiden. Lige før var der næsten 100 likes. Nu er der, wow, 121 likes. Tak skal I have, venner. Det er jeg mega glad for. For alt jeres dejlige støtte. I er altid så mega søde. Også tusind tak til alle dem, der har set med hele vejen igennem. Hvad koster det euro? Det koster... det koster sådan 300 et eller andet. Det er meget billigere. Skulle du ikke vælge navn med lukket øjen? Jo, hvis vi når goalmålet, og vi mangler stadig... vi har noget, indtil vi har fået 115... Så den skal lige op på lidt mere, før vi kan tage en hest og så vælge navnet med lukkede øjne. Jeg kan ikke se dig, det er fordi jeg lige har en lige nu, så ja. Hvordan går det på efterskole? Det går mega godt. Yes, og jeg har ikke ignoreret nogen til dem, der spørger. Men vi skulle have fundet nogle bandager til, hvis der var nogen, der passede til. Det ved vi så heller ikke lige, om der gør. Nogle blå, jeg tror ikke, der er nogen, der passer til. Jeg tror heller ikke, bandager er noget af det mest pæne til den her. Men nu kigger vi bare for at være på den sikre side, for man kan aldrig være for sikker. Men der var ikke noget. Så vi tager bare sådan her. Hvordan får man det euro? Det kan du vist kun, hvis du har en... hvis du normalt er engelsk og sådan noget. Jeg synes, du er en god YouTuber, og jeg håber, du bliver en... Søs? Hvad stod der? Det er noget, jeg ikke lade se. Søs-YouTuber? Ah. Så gør jeg nu, men jeg vil ønske, at jeg kunne blive. Tusind tak, fordi du gør så med. Og der kommer video op med sådan... Ja... Yeah. Hvor jeg køber sådan noget. Så det kan du se senere. Hvorfor har du ikke ridsøl på, når du spiller Star Stable? Jamen det er fordi, vi skulle lime James. Så nu ligner vi James. Jeg synes ikke, du er sød, som da du startede. Nå, undskyld. Men undskyld, ja. Nå, ja. Nå, trist. Det kan jeg ikke rigtig sige noget til. Anna, vil du ikke lige ignorere mig? Jeg kan ikke se dig. Desværre. Jeg kan skrive noget, og så kan du ignorere mig, hvis det er det. Yes. Bum. Og vi har fået noget chat her, så lad os se en gang her. Ja. Yeah. Desværre. Nå. Hvor er min hest så henne? Der var den. Så har vi fået en ny hest. Jeg har også længe gerne vil have den her. Ja, yeah, ja. Yeah. Nå, se hvor sød den er. Ej, den er virkelig sød. Den her længe gerne vil have. Så tak til dem, der foreslog det. Yes. Hvad for nogle heste er det nu, vi går efter? Jeg tænkte, vi kan lige tage det over. Jeg tænkte en hvid hanuraner, for så kunne jeg sygt godt tænke mig det sorte sæt til den. Kan du ikke snart lave en serie igen? Jo, jeg prøver, men ja. Jeg har lidt travlt i på efterskole, alt det der. Har du en din nye heste? Nej, men jeg er ikke så vild med dem, så ja. Har du købt en islænder? Sådan. Så har vi begge købt en islænder. De er også mega søde. Kan ikke se det mere til, fordi jeg lige ringer med hjem, tænker jeg. Lys nordsvensk er der også nu, der snakker om. Der er også nu, der snakker om araber og sådan. Der er også nu, der stadig snakker om Wales pony og sådan.
Så, men jeg kunne godt tænke mig, at den er hanoraner. Hvid hanoraner er nemlig også nogen, der siger. For jeg tænkte bare, en hvid hanoraner, og så kunne vi kalde den et eller andet mega fedt. Og så kunne, jeg tror faktisk, man får den i Pona, nu når jeg tænker mig om. Og så kunne den få det sorte sæt på, tænker jeg. Den brune sergener. Jamen, jeg har allerede den brune. Ana, har du noget imod, andre kalder det Ana Banana? Intet. Folk må godt kalde mig Ana Banana, hvis det er det, de har lyst til. Sergener eller hanoraner? Yes. Nej, jeg er også stiv. Det er fordi, jeg måske er reddet væk. Men du skal også huske på, at liven den er lige 5 sekunder bagud eller sådan noget. Så ja. Ana, kan igen... okay, jeg kan ikke snakke. Kan ikke engang se, hvad du skriver i chatten. Wow, det forstod jeg ikke lige noget af overhovedet. Jeg har i hvert fald ikke ignoreret nogen. Det tjekkede jeg tidligere, og jeg har i hvert fald ikke ignoreret nogen. Så yes, det burde jeg i hvert fald ikke. Rydder du virkeligheden? Nej, jeg rydder ikke længere. Jamen, den står i golden. Nej, det er ikke den. Nej, det er ikke den, jeg snakker om. Nå, jeg snakker om engelsk fyldblod. Wow, jeg skal godt nok ikke nyde noget af den anoraner. Nej. Engelsk fyldblod. Engelsk fyldblod i hvid. Sådan en her i hvid. Ikke en... Nej, det er en anoraner. Ja. Nej, det er ikke anoraner. Det er en engelsk fyldblod. Jeg skal virkelig ikke have den hvide anoraner. Wow, nej, tak. Intet mod dem, der har den, men det er bare ikke lige min kop te. Rider du ikke på ridskole? Ikke længere. Hashtag team Ana Banana for evigt. Sådan der. Men jeg tænker, vi tager til Halvmånebyen, fordi jeg tror, der er nogle mega pæne heste der. Og dem, der ikke kom til Halvmånebyen, vi kommer hurtigt tilbage igen, tænker jeg. Så bare rolig. Nå. Så lad os se. Hvad hed den hest, du red? I virkeligheden, den hed Penny, men ja. Jeg synes, du skal have en trigener eller en nordsvensk, please. Jeg har allerede en trigener, så... selvfølgelig har jeg også alle hesterasser på nær lige den nye. Men jeg venter altså på, at der kommer nye farver ud, for jeg har lyst til at købe en. Hvis du godt, hvad du mente. Haha, okay, det var godt. Jeg ved ikke, ja. Nordsvensk, lys eller brun? Ja, det er måske nordsvensk. Altså, vi mangler jo stadig at købe for ret mange. 6.000. Prøv at se, det den her, jeg snakker om. Kunne den ikke bare være mega sød at have? Se lige på den, og så køber vi et sort sæt til den. Kunne den ikke være sød? Ja eller nej? Den kunne da være sygt sød, og så give den et sort sæt på. Den er bare noget af det sødeste. Fifi, du har ikke ridhjelm på. Upsi. Det snakker vi ikke om, venner. Du skal have en pony, der ligner Penny. Det har jeg på en måde. Den, der ligner mest Penny på hele spillet, det er Chico Chick Ponyen. Ellers er der ikke nogen, der ligner Penny, desværre. Jeg må ikke få startstable, men man kan spille op til level 5 helt gratis inden på startstablen. Okay, der er nogen, der siger nej. Så er der nogen, der siger ja. Okay, jeg kan fornemme, at der ikke er stemning for den her. Der er nogen, der siger ja. Skrid op i min værelse, så må jeg måske den der. Ej, hvor fedt. Og tusind tak, fordi at du overvejer at rydde op for min skyld. Hvor det så. Ana, mener du ikke, den er mega klammeren? Ej, står det samme sted, som der er, men kan ikke, stadig ikke se det. Det er nok, fordi jeg er inde på selve hesten nu, tror du ikke? Eller hvad? Oj, shit. Den hvide friser. Ja. Okay, ja, der er ikke stemning for den, det kan jeg godt fornemme. Vi bakker bare. Hvad laver du? Jeg køber for 10.000 starkere en teste. Så er der også nogen, der siger, at vi skal købe den hvide her. Jeg ved ikke lige helt. Hvis det skal være hvid fri, så skriv hvid fri, hashtag ja, hvis nej, hashtag nej. Og husk at skrive hashtag foran, ellers så kan jeg tro, det er en gammel besked. Tror du, du kommer til at ride efter skolen? Måske, jeg kan ikke rigtig sige noget på forhånd. Og rød araber, jeg har allerede den røde araber. Den helt sorte island, den har jeg også allerede. Så køber også den, hvis du køber den hvid fri, så. Ja, og desværre, jeg har nok, hvad hedder det? Moderator, og der er folk, der skriver hashtag ja, hashtag ja, hashtag nej. Der er flest hashtag ja, kan se. Er i level 16, man kan ikke komme til Pona. Du skal være lidt højere level end level 16 til at komme til Pona. Okay, der er rigtig mange, der skriver ja. Okay, så tager vi den hvide. Jeg kan se, der er flest for ja. Så det bliver en hvid fris, vi skal have. Og det bliver simpelthen min tredje fris. Og hvis man tæller den gamle med, så min fjerde fris. Så det bliver altså en hvid friser, og det er super godt, at I huskede hashtagene, det sætter jeg pris på. Anna, klip den sorte hen i hjørnet.
Ja, men den minder lidt meget om den, jeg allerede har, så jeg vil hellere prøve at have lidt forskelligt. Så vi tager den her, og så skal vi købe, og så skal vi have et navn. Og jeg ved allerede, hvad farvesæt den skal på. Jeg har længe snakket om, at hvis jeg skulle have en af dem her, så skulle den have gul på. Så det håber jeg, at I stiller med. Kan jeg blive venner med dig på det, desværre? Det er privat. Hvor gammel er du? Jeg er 15. Men der er i hvert fald stemning, før jeg køber den her. Og en anden har en, der hedder Snow Wish. Er der nogen af jer, der ved, at jeg har en hest, der hedder Snow Wish? Jeg kan nemlig ikke huske, om jeg har. Men Snow Wish, det er et virkelig sødt navn til den, fordi det er sådan en sneønske, og jeg tænkte bare, det kunne være mega cute. Der er også nogen, der siger Winter Spark. Snow Diamond skal den hedde. Vanilla. Snow Queen. Snow Dreamer. En, der skal lage ind. Fedt. Snowstar, Snowdream, Snowjoe. Jeg har allerede en Snowjoe. Mener jeg Snowbeam. Ice Tea har jeg også allerede. Det har jeg ikke. Hvad synes I om Snow Wish? Ja. Okay, hvis det skal være en Snow Wish, så skriv ja. Hvis ikke, så skriv nej. Så jeg tænker i hvert fald noget med Snow. Kan venner på Starz, så vil jeg desværre kunne venner med mine kanalmedlemmer. Og hvis du ønsker at være kanalmedlem, så er der et link i beskrivelsen. Ellers så kan det være, at min moderator sender den, hvis hun stadig er inde. Snow Queen, er der også nogen, der siger, at den skal hedde Sweetheart. Og jeg mangler ikke flere moderatorer, desværre. Okay, folk siger nej. Så det bliver vist ikke en Snow Wish. Okay, det bliver ikke en Snow Wish. Det er fint, venner. Tak for det. Så, men jeg tænker, at det skal være noget med Snow, for der er rigtig mange af jer, der skriver Snow. Så jeg tænker, Snow, det tager vi. Sådan, tak skal du have, Lisa. Hvad er Snowstorm? Moonlight er venner med Savannah på det. Sådan, Savannah hun er vist også offentlig, men jeg er ikke Savannah, så vi er lidt forskellige på det punkt med sådan at dele, Discord og sådan lidt forskelligt ud. Men Snow blev vi enige om, tror jeg, hvis vi gjorde. Så lad os se her. Snow. Okay, kan man nu en Snow? Der er rigtig mange, der siger Snow Queen, Snowfall, Snowflake. Oh, Snowflake kunne være så sødt, for det er sådan... Ja, snefnuk, eller hvad det hedder. Snowflake. Lad os se. Kan den hedde det? Kan den hedde det? No, jeg tror ikke, den hedder Flake. No, det kan den ikke hedde. Der er også nogen, der siger Snowfall. Snow Angel har jeg vist allerede en. Snowfrost, Snowfall, Snow Diamond. Jeg synes, du skal have en trigena eller en nordsvensk, please. Alice, det måske... jeg ved det ikke lige helt, men husk også, at hvis der er en af jer derude, der virkelig ønsker, at jeg skal have en hest, og I gerne vil støtte kanalen, og I gerne vil bestemme navnet, så kan I donere 100 kroner og bestemme hest plus navnet. Og jeg har ikke noget at sige, ligesom det var det, Florentia gjorde. Så jeg har lige sendt linket, og der er rigtig mange, der siger Queen og Fall. Så nu tager vi en afstemning igen. Skal det være Snow? Skal det være Snow Queen? Skriv SQ. Hvis det skal være Snowfall, skriv SF. Kan vi huske det? SQ og SF. Hvor venner med dig, jeg er medlem på kanalen. Du er desværre ikke medlem, så vil du have et grønt navn og sådan en emoji udført, ligesom Johanne har. Tak skal du have, Lisa. Okay, bare skriv SF eller SQ, og så må vi se, hvad I vælger af navne. Okay, indtil videre, så er det lidt en blanding. Du læser min besked. Jeg prøver at læse så mange beskeder som muligt. Det er lidt svært, at der er så meget spam og sådan lige nu. Indtil videre er det i hvert fald flest på Snowfall. Snowflower. Jeg tror allerede, jeg har en Snowflower. Der er også rigtig mange på Snow Queen, men jeg tror, der er flest på Snowfall. Så ja, det er flest på Snowfall. Så jeg tænker, det bliver Snowfall. Her vi har. Okay. Jeg sagde Snow Queen. Sådan. Er I klar til at give... det er godt, Lisa, du giver bare time out, hvis der er nogen, der smager for meget. Godt til venner, husk kun skrive en gang, og det bliver altså Snow. Er jeg medlem? Alice siger, yes, du er medlem. Og jeg tænker, det bliver Snowfall, for det er der flest sags. 1, 2, 3, køb. Så læg med din nye hest, din nye fine hest, vi bliver afleveret din hjem, så du kan finde din season boss, alle mulige her, læg med din nye hest. Tak skal du have. Tak skal du have. Nej, okay, der var nogen, der var uenige med, at jeg ikke skulle have den. Ikke lige denne hest, men du kan få en, der hedder Snowflower. Jeg har vist allerede... Sunflower, wow. Sunflower, jeg har vist allerede en Sunflower, hvis du skal rigtigt. Det er min hvide... hvide Connemara. Så ja. Kan du ikke huske mig, Katrine? Selvfølgelig kan jeg huske dig, Katrine.
køber den, og snart, sådan. Så jeg lægger min nye hest. Tak skal du have, Vella. Nå, yes, yes. Jeg sender lige linket ud en gang til. Jeg sender det bare et par gange. Og Lisa, du sender også bare linket, eller medlemslinket, eller hvad det nu er, du har lyst til, hvis du har lyst til det. Så det styrer du. Men lad os gå ind og hælde vores nye hest, og så skal vi få en set. Ups, caps. Sådan, Anne. Nå, lad os se en gang her. Ja, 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 ja. Hvor er vores nye lille smukke hest? Den er det simpelthen der. Bum. Så lad os se, hvad sådan en ny hest. Jeg tænker, at alle de heste, vi har købt i dag, dem kommer vi til at sætte herover, for det er indtil videre dem, vi har købt i dag. Den var der. Sådan. Jeg tænker noget gul til den her. Kan det ikke være sødt? Vi vil gerne vide. Hvad vil du gerne vide? Det fik jeg ikke lige fat i. Sender det bare en gang. Jamen, det er helt i orden, Lisa. Tak, for du vil hjælpe. Køb den store, brune hest. Jeg sagde Snowfall. Sådan. Musik.dk, det er kun kanalmedlemmer. Hvis det er til venner, så yes. Så er det... Yes, så er det kun kanalmedlemmer. Jeg spørger lige, hvorfor jeg ikke må blive moderator. Jeg har rigeligt med moderator, så er det simpelthen bare derfor. Og yes. Hvad med lyserød? Jeg har længe gerne vil have gul, så jeg håber, altså, I er med på gul. Fordi jeg har længe gerne vil have gul, sådan i sådan virkelig gerne. Fordi da jeg lavede sætscenen, så havde hun gul, og jeg elskede det. Og desværre jeg er ikke i gruppe med folk lige nu i hvert fald. Men jeg vil lige se, om jeg har et gul underlag her, for det kunne også være lidt lækkert, hvis jeg havde et gul underlag. Der er i hvert fald... nej, det er nok ikke lige farven til os. Der er mange, der siger gul. Og tak til Lisa, der har sendt linket. Hvis du ønsker at blive medlem, så skal du bare trykke på det link, Lisa lige har sendt. Okay, det er fedt, I er med på gul, fordi jeg vil gerne have gul til den. Det kunne bare være så mega sødt til den. Så det er altså det, vi kommer til at gå med. Tænker jeg. Og jeg er begyndt at være nære venner, så nu vil jeg altså gerne se, om jeg kan finde noget her i mit skab at bruge. Så jeg håber, der er en sadel, eller et eller andet, jeg kan bruge her. Hovedtøj eller et eller andet, fordi at jeg har ikke lyst til at bruge flere starcoins. Jeg kan ikke lide at bruge så mange starcoins i, og det er i én video. I får mig til så mange forfærdelige ting nogle gange, føler jeg. Det er ikke godt for mig. Det er ikke godt for mig. Men ja, det må jeg jo så leve med, kan man sige. Har jeg en sort sadel? Har jeg en sort sadel? Ej, jeg har vist kun de her sadler. Træls. Men sådan er det jo, så desværre. Yes. Ej, det er da godt nok grimt. Nå. Så går vi til centeret. Har kun 6 starcoins til os. Ej. Er sulten? Det er okay at spise og sætte den live. Dog vil jeg være FK. Det er helt i orden. Det styrer du helt selv. Og god spiselist. Haha, du har 6 mindre starcoins end mig. Okay. Må man lige have lov at være her. Jeg skal tjekke noget. Men min plan er også, at jeg skal bruge mange starcoins. Jeg har 6.400 starcoins, og jeg har købt nogle af dem, der har sparet op i et år. Hold da op. Ja, yeah, okay. kan jeg ikke se dig? Det er nok, fordi der er sygt mange på serveren lige nu. Så det er nok måske bare derfor. Yes. Sådan. Hvad er en moderator? En moderator, det er egentlig bare en, der lige styrer sådan chatten og sørger for, at folk skriver ordentligt og så er lidt forskelligt. Så ja. kan du huske mig? Desværre. Hvis jeg ser dig særligt, så er det måske bedre chance, for at kunne huske dig, men ikke lige herinde. Yes, præcis det lige, jeg skrev. Oh my god, glemte 17 stop. Køb en rev. Nej, jeg er ikke så vild med at købe rev og sådan. Det synes jeg spiller starcoins. Køb en mustang. Jeg har så sygt mange mustangs. Jeg har 4. Hej Anna, kan vi lave en video sammen? Desværre, jeg laver kun video med mine kanalmedlemmer og venner. Jeg må ikke donere det også helt i orden, men tak for tanken alligevel. Jeg sætter igen linket ind, hvis der var nogen, der havde lyst til at donere og vælge en hest til mig, om det så var en grim, pæn eller hvad det var. Og nej tak, jeg er klubløs. Lad os se, hvad Samantha skriver her engang. Anna, yeah. Yes, okay. Hej Anna, ser med din live, men synes du, jeg skal købe en hest? Hvad? Synes du, jeg skal købe en hest? Hvad for en, hvis det er? Det ved jeg ikke, det bestemmer selv. Advarsel. Nej. Hvad var der advarsel om? Nå. Ja, okay. Nå, vi skal ind i centeret igen. Den skal hedde Snow Diamond. Vi har allerede fået et navn til den. Skal jeg passe med ketchup?
Er det ikke sandt? Jeg fik pasta med ketchup i går. Fordi vi skulle... min mor, hun lavede sådan alt for sund ret med alt for mange løg, og jeg kan virkelig... Altså, jeg har ikke noget mod grøntsager, men jeg har virkelig meget mod løg, sådan... Altså sådan... Jeg ved, spise tyk på løg. Jeg kan ikke lide at tyk på løg, jeg ved ikke hvorfor. Advars, ikke gør det derhjemme, det spilder penge. Virkelig. Ikke gør det hjemme, det her. Det. Hvis man køber stakkerne, så skal man spare på dem. Virkelig spare på dem. I'm back. Velkommen tilbage, Kajsa. Går du godt på jobbet? Nå, men ja, hvad var jeg ved at sige? Det kan jeg ikke engang huske. Men der var en, der ville gå ud og spørge sine forældre om turnør, og tusind tak. Og hvis ikke du må, så i hvert fald tusind tak for tanken. Men vi skal ud og have noget gul her. Så lad os finde noget gul. Og jeg tænker bare, at vi tager det her flotte, flotte underlag. Eller hvad tænker I? Skal vi have den her ja eller nej? Men jeg kan ikke engang huske, hvad jeg vil sige, det synes mig. Mig og veninde vil løbe rundt og skrive for eksempel løb Ada. Jeg har ikke, men ikke fordi jeg skal på camping, hvad? Jeg er forvirret, undskyld. Har ikke noget at lave, haha. Må desværre ikke den at det gjort, men tusind tak for tanken. Kan du huske mig? Den fattige... Nej, Anne, jeg kan overhovedet ikke huske, om du er. Ej jo, jeg kan godt huske, hvem du er. Okay, der er nogen, der siger ja, okay. Og der er også nogen, der siger nej. Det er lidt trist, fordi jeg tror, jeg køber no. No. Køb en hund, og ja. Okay, folk siger ja. Så vi køber så den her. Hvad skulle det ellers være gul? Den her, det er den pæne gule. Jeg elsker dig fucking meget. Tusind tak skal du have, søde Eva. Anne købte den grå Connemara. Det kunne vi også. Den er så også vildt flot. Vi køber simpelthen det her underlag. Og så skal vi bare have en sadel til. Og jeg tænker bare, at vi tager den her sadel, fordi... det gør vi. Og så et sort hovedtøj, og vi køber det billige hovedtøj her. Sådan der. Så lad os lige gå op og se, om der er pæne bandager til. Du nærer os. Tak skal du have, Lisa. Tak skal du have. Ana, jeg elsker dig. Tusind tak, søde. Købet æren. Jeg ved ikke lige helt med de dyr, der er. Jeg synes, de er alt for dyre til at købe den. Vi kunne have købt en hel hest for den pris. Så jeg ved ikke lige helt. Skal ud og ride. Ses. Vi ses. Køb en trigener. Måske. Vi har også snakket om at købe en shia. Der er så mange heste, vi gerne vil købe. Hvis jeg kunne købe en milliard heste, så havde jeg gjort det. Det kan jeg desværre ikke. Altså, hvis mega fan. Tusind tak skal du have, Lærke. Hold op, der var en masse hjerter. Tak skal du have, Eva. Vi løber rundt på Starship, hvor du var at skrive, Ana løb er her. Må du nær 500 kroner, må vælge en hest så. Hvis du nær 500 kroner, så må du teknisk set vælge 5 heste, hvis du har lyst til det. Så ja, det må du i den grad. men lad os se her engang, om vi kan finde nogle bandage til. Okay, I skal bestemme, om den skal bandage til. Skal der bandage til? Hashtag ja, hashtag nej. For... 1.000 tak, Hans. Sådan der. Så skal der købes heste. Min mor siger, at jeg ikke må blive kanalmedlem, men så ved jeg da, hvad jeg skal ønske mig i jule eller fællesskabet. Nå, tak skal du have, og tusind tak for bare generelt tanken om, at du gerne vil være kanalmedlem. Det betyder mega meget for mig. Jeg er stor fan af dig, Ana, du er mit idol. Tusind tak skal du have, søde. Og der er nogen, der siger, at jeg skal købe... Husk at skrive hashtag, venner. Husk at skrive hashtag. at jeg skal købe den grå Connemara, det kunne godt være. Okay, folk synes, jeg skal have... Husk kun at skrive en gang, venner. Vil du sige, hej Liva? Jamen, hej Liva. Okay, så folk synes, jeg skal have bandage til. Så vi tager bandage til den. Sådan der. Og vi rykker lige så stille ned mod de 3.000 igen. Og jeg synes, det er så fedt, I går med rundt. Det er mega fedt at se. Nå, men der var i hvert fald ikke rigtig nogen, der skrev nej. Klar til timeout? Vi er klar til timeout, venner. Husk nu på, at I kan få timeout fra chatten, hvis I skriver lidt for meget. Hvor længe får man timeout? Man får timeout i 300 sekunder, så det er altså alligevel et godt stykke tid, men alligevel ikke. Det er ikke fordi det er værste. Så ja. Må jeg være venner med dig, jeg er medlem her på kanalen? Du er desværre ikke kanalmedlem, så er det i hvert fald ikke gået igennem. For hvis du var kanalmedlem, så ville du have grønt navn, og der ville være sådan en lille badjoks ud fra dig, sådan et billede ud. Har lige kommet væk og glip af, at vi har købt 5 heste, tror jeg det er. Men nu skal vi hen og hente, fire heste. Jeg har lige købt 10.000 tak herinds nu. Sådan chicken nuggets. Så skal der i hvert fald shoppes amok. Køb en pony. Det kan også være, de er billige. Det kan vi lide. Har du nogensinde haft en hest? Og nej, det har jeg ikke. Altså i virkeligheden. Det satte jeg også i min pony. Sådan der. Så lad os se den en gang. Er det vores? Nej. Ej, gud. Det var ikke vores. Gud, var sjovt. Her var vores. Nej, hvor er det fedt, der er mange, der har den. Og de er så søde, de her. De var la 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 la. Hvor mange heste har du nu? Jeg har ikke engang tal på det. Vi vil gerne være kanalmedlem. Tusind tak for din tanke, Rosa. Det kan være, at du bliver kanalmedlem en gang i fremtiden. Det ved man jo aldrig. Men i hvert fald tak for tanken. Jeg har købt
Jeg har købt kanalmedlem. Så er den desværre ikke gået igennem. Fordi for det første vil den komme op på skærmen, og dit navn, du vil blive grønt. Så du er mere end velkommen til at prøve igen. Ligesom hun kan lige sende linket, eller så vil der være et link i beskrivelsen. Hvor mange hester har du nu? Det har jeg faktisk ingen gang tal på. Jeg skal nok lige tælle på et tidspunkt. Wow, elsker din nye hest. Tusind tak, Maja. Den er også mega sød. den kan vi godt lide. Det er nok min yndlings indtil videre sammen med Morgan. Men nu skal vi ud og købe endnu en hest. Og så skal vi til diskussion igen, hvad for en hest vi skal have. Og at lave samme challenge som dig, hvor jeg køber de heste, du også har købt. Slash køber. Synes, jeg skal bruge min starkens på det. Hvis du har lyst, du skal også tænke på, at jeg købte en grim en, fordi der var en, der synes jeg skulle have den. Så ja. Jeg har været kanalen med i 5 sekunder cirka, fordi jeg kom til at trykke på det. Jeg tvivler, fordi altså sådan, når man hvis du kommer til at trykke på det, så vil det stå der med det sar. Så skal du ind og skrive dit kort og alt muligt. Så jeg tvivler på, at den er gået igennem, for så vil den også komme op på skærmen. Hvis jeg donerer 1.500 kroner, må jeg så vælge 5 hester med resten af din live. Det kan vi godt sige, Katarina, men jeg tvivler nu på, at du donerer så mange penge, for det var da godt nok mange penge. En af mange gange er det, jeg tænker, at vi tager alle gangerne til sidst i den her video. Jeg skal til ridning i morgen, jeg glæder mig mega meget. Sådan. Hvilken hest skal jeg købe, en Hano eller en de nye? Det ved jeg. Jeg er ikke så vild med de nye, faktisk. Så i hvert fald farverne. Så det ved jeg ikke lige helt. Lisa The Link Center. Sådan. Nej. Godt, jeg døde. kan du købe en hest, der hedder Chunky Chunk nu? Måske. Det er løgn, det skete bare ikke lige det der. Nå, men jeg tænker, vi skal op til Fort Pinta, og så kunne det godt være, hvis du køber cirkushesten. Hvem synes, Anna skal købe den brune shia? Det kunne være fedt. Vi kan også købe en shia. Skal vi købe en chinguchik pony, en konne eller en shia? Hvad var det, du skrev? Burde jeg spise og se din live samtidig? Det bestemmer du helt selv. Du kan også altid bare se live senere. Kan du huske, da du skulle give mig sæt, og jeg red den der hest, og du har taget mit sæt? Ja, det tror jeg faktisk. Jeg tror faktisk, det var dit sæt. Jeg har også givet det til det. Jeg synes bare, det er mega pænt til den. Hvor er alle dine henne? Shia eller Sony? Jeg har allerede Sony, så men der er rigtig mange, der siger Shia, og det er jeg fucking mega glad for. Så jeg tænker, vi tager hen og køber en Shia. Yay. Der er også nu, der siger Chingu Chik Pony, men nu bliver det en Shia. Det kan vi godt lide. Når jeg køber den grå konemark. Ja, det kan godt være, vi køber sådan en senere, men nu er det en Shia, den står på. Hvad er det nu en Shia? Det er de der kæmpe nogen i virkeligheden. Har du nogensinde sprunget i virkeligheden? Det har jeg, men ikke så højt. Anna, ja, yeah, copycat, oh my god. Men det var mig selv, der lavede sættet, så. Ej, jeg synes bare, det sæt til den, så. Ja. Yeah. Palomino, Nordsvend, se godt, hvad vi kan købe den næste gang. Jeg ved det ikke lige. Overvejer at købe den samme shia. Hvad for en shia der er nu? Det ved jeg ikke nu, men jeg håber lidt, I er med på, at den. Og vi skal ikke med den båd, hvis du skal med Sara. Vi skal faktisk med den næste. Jeg er en fisk. Det er jeg faktisk også. Ja. Mega random. Når den købe den som Savannah har, den brune. Hvad for en her Savannah? Når den røde brune. Ja, den har hun. Den er mega cute. Den er mega cute. Når jeg logger ind på min profil nu, fred du på den. Nå, det kan faktisk godt være, at du havde sat det der faktisk. Det kan godt være. Det er bare cute til den. Hvor har du sprunget? Jeg har sprunget 65 cm, tror jeg. Jeg tager lige min brune shia. Sådan. går det godt for skolen? Det går mega godt. Tak fordi du spørger. jeg kalder på min hund for Gubi. Sådan, jeg troede lige, at jeg så Gucci. er der dobbelt tilbud på Starcons lige nu? Yes, det er der. Er du den bedste YouTuber? Tusind tak skal du have, søde. Svar nu, jeg prøver at svare så mange jeg kan, men der er mega mange, der skriver lige nu, hvilket er mega fedt. Jeg begynder at få sådan helt ondt, jeg snakker så meget nu. Jeg er ikke vant til at være live, jo, det er lang tid siden. Kan du tage din mikrofon tættere på? Yes, sorry. Jeg skal lige ind i det igen. Vil du prøve en gang at spille Roblox eller Sims? Måske? Ja. Fisken er en banana. Sådan. Hvor gammel er du? Jeg er 15. Er det bedre nu sige med mikrofonen? Eller hvad? Måske skal du fjerne linket. Det er faktisk en god idé. Måske det gør jeg lige med det samme. Ansøg til min writing arrows her. Sådan.
så er linket væk. Sådan der. Yes, yes. Så. Det gør det her, der er Lisa. Nå. Hvor skal vi skal hen til... Patagonien, 5 million. Og man kan få 5.000 starcoins. Sådan, så får du 10.000 starcoins. Jeg skal få 10.000. Ej, der er mange, der skal starcoins i dag. Hvor er det fedt. Jeg tjekker lige, om det er væk. Er det det? Det er væk. Hvor bliver Pondus af? Altså, jeg er først lige kommet hjem i går, så jeg håber, jeg får filmet noget Pondus her i morgen. Måske. Jeg lover ikke noget. En fra min klasse har en kat, der hedder Gucci. Sådan. men ja, det er det. Det var godt. Det er godt. Er det ikke rigtigt, at du vender med Cecilie på Bieber? Jo, det er hun. Griner nok, at du følger hende, men jo, det er jeg. Hvor alle genstande henne, altså James' opgave. Altså, det er svært at forklare, men der kommer snart video op med det, og så videre. Så, yes. Det er med jeres, han er en islænder. Sådan. Hvornår skal du sidde på efterskole igen? Det skal jeg søndag aften. Vent ved båden. Jeg er desværre allerede reddet. Er lige kommet? Ved det lidt sent. Det er i orden. Jeg håber i hvert fald, du vil se med videre hen. Vi mangler stadig at bruge et par starcoins. Okay, folk de står allerede her. Okay, venner. Jeg tænker nu, i stedet for at vi spammer chatten, hvilket vi har gjort sygt meget, så tænker jeg, at det er dem herinde, dem der er inde på selve spillet, der får lov til at vælge nu. Og derfor giver vi det selvfølgelig tid, så alle kan nå komme op. Ikke alle, men de fleste kan nok komme op. Så hvis I synes, at jeg skal have den grå shia herovre, så stiller jeg ind i den grå shia. Hvis I synes, jeg skal have den røde shia, så stiller jeg ind til den røde shias box, okay? Jeg håber, I vil hjælpe mig at prøve på den her måde. Så hvis I synes, jeg skal have den grå, så stiller jeg ind i boksen. Og ikke står udenpå, så stiller jeg ind i boksen. Selv står inde i den. Og hvis I synes, jeg skal have den røde shia, så... gå ind i den røde. Jeg håber i hvert fald, at I vil hjælpe mig med det, og så venter vi lidt. Og så håber vi på, at I er med på den. Indtil videre, der findes på den røde, siger, hvilket jeg virkelig godt kan lide. Skal du bruge alle dine starcoins? Ikke alle, men jeg skal bruge 10.000 starcoins, fordi jeg har købt 10.000. Yes. Jeg kan ikke se dig, det er nok, fordi der er ret mange på serveren, men jeg har ikke ignoreret nogen. Men indtil videre, så er der flest på den... den røde, og I kan bare lige blive stående derinde, der kommer nok flere lige om lidt. Jeg tænker, at vi giver til 34, så er der lige 1,5 minut. Skal vi sige det? Go for den røde, haha, sådan. Jeg har altid gerne vil have den røde, og jeg synes, det er fedt, der er indtil videre flest på den røde. Der er ikke engang nogen, der er inde på den grå. Så det må vel betyde, at det er den røde lige meget hvad. Jeg kan ikke engang, altså, prøv lige at se, hvor mange der er herinde. Det er da mega fedt, sådan. Tjek ven, vi kan lige tjekke med ven, mens vi venter. Lisa, rødbrun shia, sådan, er bange for chat, men det er virkelig også. Kom, du bliver vildhæst. Desværre, ikke lige nu. Yes. Okay, hej lige kommet, hvad laver I? Vi bruger 10.000 starcoins, og lige nu er vi ved at beslutte, hvad for en hest. Indtil videre er der kun en på den... undskyld, jeg gik lige væk på mikrofonen. Er du medlem af Batman Anders? Nej, jeg er ikke med nogen klub. Men indtil videre er der kun en på shian herover og flest på den røde. Så hvis det sidste, der er her, lige vil sætte sig ind, den hest, jeg skal, så tager vi en beslutning lige om lidt. Så ja. She's pretty. Er du ikke med i Wedding Arrows? Nej, jeg har slettet klubben. Har lige taget en is og skal have 10.000... Okay, jeg håber, at du skulle have 10.000... Så 10.000 er ikke 100.000 starcoins om 10 minutter. Hvordan bliver livet bedre? Det kan jeg ikke lige bedre. Nå. Jeg tænker, at den er ved at være her nu. Der er vist mange inde i den her røde shia. Endelig går drøm i opfyldelse. Vi skal have en rød shia. Og den er godt nok også styr. Men altså, det er det værd, fordi jeg vil virkelig gerne have den. Yay. Hvorfor blev jeg oplyst? Fuld respekt for din beslutning. Jeg har bare jeg er jo på efterskole, og jeg synes ikke, at mine ledere skal stå med alt. Fordi der skete ret meget her. Og ja. Den røde shia blev overfaldt. Ja. Det er drømmehest nummer 2, der bliver købt her. Nå, så skal vi finde et navn. Kan du komme med Katrines klub? Jeg holder mig klubløs. Jeg vil ikke spørge en plads i nogens klub. Nå, jeg alligevel ikke komme til events. Hvor mange heste har du købt i alt? Jeg tror, det er hest nummer 5, vi køber nu. Jeg tænker, den ikke hedder I. Der er nogen, der siger Chocopops. Ej, det kunne være ret grineren. Chocopop. Kan den hedde Chocopop? Det tror jeg faktisk, den kan. Det kunne være mega cute, hvis den hedder Chocopop. Nå. No. Lad os lige se.
Chokopop, chokopop. Choco, altså sådan... Ej, hvor sød. Big Boy er der, som du siger. Nu hedder den anden jo... Min anden siger Apple Sister. Så den skal nok ikke hedde noget med... Jeg ved det ikke. Jeg har allerede en Bumblebee til den, hvad skal Bumblebee? Har kun råd til 1.000 stakker, så det er bedre end ingenting. Hvad for nogle hester har du købt? Det kan du se bagefter, når vi lige har købt navnet, så kan vi lige tage hen til med andre. Chocopop. Der er nogen, der skriver Chocopop. Så altså, det kunne være meget sødt, tænker jeg. Chocolate chip. Det er måske et lidt langt navn. Jeg vil helst ikke have de der mega lange navn. Men alligevel vil jeg gerne. Men lad os se. Den kan hedde Chocopop. Chocopop. Er det ikke det der Chocopops? Det gør nok med S. Den godt hedder Chocopop. Okay, hvis det skal være Chocopop, så skriv hashtag ja. Hvis det skal være noget andet, så skriv hashtag nej. Så ser vi, hvad I vil have. I skriver bare løs. Husk hashtag, hashtag ja eller hashtag nej. Så må vi se, hvad I siger. Ja. I kommer med nogle gode navne. Har du den brune nordsvenske, jeg tror, Valiel fra Chunky Chunk. Kunne godt passe godt til den. Det tror jeg ikke, jeg har. Jeg har den lidt karamelfarvet. Og husk ikke skrive for meget, for vi har stadig vores Muserata, der er i fuld fart og har gode øjne til at se, om hun kan gøre mute i 30 sekunder. Eller give time out. Okay, indtil videre er der helt klart flest på ja. Så jeg tror, det bliver et ja. Jeg tror, det bliver ret meget et ja. Godt, det blev et ja. Cocopop, 1, 2, 3, køb. Til længe med din nye hest, din nye fine hest, som bliver afleveret din hjem, så du kan finde den i sin bås. Alt muligt held og lykke. Tak. Og nu kan vi se de heste, vi har købt, og vi allerede var live i en halvanden time, og vi har kun fået købt 5 heste. Så lad os se tilbage og se vores nye hest. Altså, det er også sindssygt, at man bruger så mange star coins på en halvanden time. Det har jeg aldrig gjort før. Sådan virkelig. Aldrig gjort før. Så ja. Men vi sætter lige linket ind igen. Og hvordan er Lise blevet moderator? Hun var moderator for lang tid siden, og så er hun bare mere god, og så blev vi venner, og så beholdt jeg hende til moderator, der ryddede op i, hvem der var moderator. Så ja. Yeah. Yes. Den skulle hedde Big Brother, så og så skulle du kalde den Storebror. Anna, du er mega sød, men du læser aldrig mine kommentarer. Jeg prøver, men jeg kan desværre ikke læse alle kommentarer. Men det, hej, jamen halløj, halløj. Man kan med den sætte sværere. Til det gæt, den passer nok vildt godt til dig lige nu. Hvor er det sød, tak skal du have. Anna, må lave sæt til dig, desværre. Jeg har sæt til alle mine heste allerede, så det er nok. Men lad os så få fundet den anden hest. Og så kan vi også lige vise alle de heste, vi har købt. Sådan der. Okay, vi har den hest, som Flo hun betalte for, som hun sagde, hvis du købte, da hun betalte 100 kroner. Og hvis du også ønsker at vælge hest plus navn, så skal du ned, og jeg har sendt linket. Det skal være 100 kroner. Men vi har i hvert fald Jewel Shadow her. Den valgte hun. Mega flot hest. Mega flot sæt til, det kører for den. Eller noget. Så går vi videre, så fik vi købt Butterfly her. Mega sød og sådan. Ja, ja. Hvis vi så går videre... jeg skal lige... Nå, okay, det har Lisa styr på. Sådan, Lisa. Så har vi, hvis vi går videre, så har vi fået købt Snowfall her. Super sød. Den her ville jeg egentlig også gerne have haft. Den kan jeg meget godt lide. Så har vi Apple Cake her. Helt klart allerede min yndlings. Mega flot. Elsker den. Og sidste hest her, det er Cocopop. Så skal vi bare ud og finde et sæt til den. Og yes, det er rigtigt. Hvis man spammer, så får man timeout. Anna, prøv at sige Sprutti. Sprutti? Ja. Overvej, at man skal købe 2.000 star coins. Det gør, hvad du skulle gøre det. Men husk ikke at bruge alle star coins på en gang. Man skal altid spare lidt. For der skulle vi snart komme nye heste igen. Så ja. Det er vigtigt at spare lidt. Og vi har stadig masser af star coins, vi kan bruge. For vi skal helt ned til 3.363. Så vi har masser. Og nu rider vi en kæmpe hest. Men hvad farve sæt synes I, vi skal have til den her? Noget, sådan, der kunne være sødt til den. Måske blåt, rødt eller sådan noget.
Ja. Jeg tænker, vi har allerede købt et blåt sæt, så jeg tænker, vi skal ikke have mere blå. Hvad laver I, jeg er lige kommet? Vi køber masser af heste, så velkommen til. Yes. Anna vil sige mit navn til ud. Jamen, hallo Emma. Sillikke, tak, tak. Julie, vi skriver dansk. Yes, we are talking Danish here. So yes. Der er nogen, der siger blå, men vi har allerede haft blå, så jeg tænker ikke, vi skal have blå. Yeah. Anne, du er mega sød. Elsker dig i din video. Tusind tak skal du have, Stella. Gul har vi også haft, og nu skriver rød, og grøn har vi også haft. Hvor mange starcoins kan man max have? Jeg tror, man kan uendelig starcoins. Det er set i Silverglade-byen. Eller er det set i Silverglade-byen? Der er også nogen, der siger rød. Jeg ved ikke lige helt, om rød passer til den her, når den er sådan lidt rødlig i det selv. Der er også nogen, der siger orange. Og sort. Jeg ved bare heller ikke, om sort passer den her. Hvad er der her? Okay, nej. Det er nok ikke lige mig. Vi kan lige gå rundt og se, hvad der er her. Må jeg ikke nok lade sætte til at nå det? Desværre. Og jeg giver heller ikke min kode ud. Ja. Yeah. Lad os se en gang her. Lyserød, lilla. Hvilken hest? Den her hest. Nej, gul. Vi har allerede købt gul, så vi skal ikke have mere gul. Lige for nu. Der var heller ikke flere der. Please svar, jeg skal jeg købe den samme hest som dig? Det bestemmer du helt selv. Der er også nogen, der siger grå. Jeg tror, det bliver lidt kedeligt, men vi kan tage til centeret, så kan vi kigge lidt. Og der er også nogen, der siger orange. Jeg tror, rød, orange og sådan noget, det går måske lidt for meget i et med den. Så jeg tænker, vi tager til centeret. Sort, det kunne også godt være, at det ville være pænt til den. Jeg vil stadig gerne have den engelske fuldblod i hvid. Det må jeg så ikke få, kan jeg godt fornemme. Så ja. Yeah. Men den vil jeg gerne have, og den vil jeg sygt gerne give det sorte sæt. Men den må jeg ikke købe. Så tak for det, venner. Elsker dig din video helt op til munden og ned igen. Tusind tak skal du have siddet. Der er også rigtig mange, der skriver lilla. Så vi kan godt kigge... Åh, det går godt. Vi fejler bare alle sammen. Vi kan godt kigge på noget lilla og sådan. Så ja, det prøver vi. Og se, om vi kan finde. Der er også rigtig mange, der skriver sort. Vi kan kigge på lilla og sort. Hvor lang tid er du live? Til vi har fået brugt alle starcoins, vi skal bruge. De 10.000 starcoins, selvom jeg godt nok også er ved at være træt. Hvor står den hvide engelske fuldblod? Den står i Pona. Men der var ikke rigtig stemning for, at jeg skulle købe den. Så tak for det, venner. Jeg synes, du skal have den hvide fuldblod. Nej, ikke fuld. Jo, fuldblod. Engelsk fuldblod, det er den, jeg gerne vil have. Jeg kom til at sige, at han render til start med. Det var lidt en fejl. Så du skal købe den hvide fuldblod. Ja, er vi enige? Den er så pæn. Så pæn. Anne, vi ved, vi venner, så køb en lys nordsvensk. Måske, jeg ved ikke lige helt. Hvad går glip af, at vi har købt sygt mange heste? Det er hest nummer 5, vi allerede har købt og sådan. Men bare rolig. Bare rolig, der kommer en... Yes, hashtag hvid fuldblod, hvis jeg skal købe den hvide engelsk fuldblod. Men der kommer en video på et tidspunkt, hvor der kommer lidt alle de heste, jeg har købt. Så hvis ikke man har set med helt fra starten af, så kan man se det der på 10 minutter, hvor lang tid videoen nu kommer til at vare. Så hvis nu, at du ser videoen bagefter, eller bare sådan tænker, okay, jeg skal lige skrive nogle punkter ned, så bagefter gå ind på videoen og så skrive, så må jeg gerne gå ned og skrive, eller så må jeg godt sende tidspunkter, hvornår der sker noget sjovt, eller hvornår... jeg køber en hest, når beskrivelsen, så jeg ikke selv skal bruge 100% igennem. Hvis jeg alligevel sender igennem, så vil det i hvert fald hjælpe. Der er rigtig mange, der skriver hashtag hvid fuld blod, så det kan jeg gøre lige. Det kunne være, hvis jeg købte den, så den er så flot. Lille sæt fra Morland. Ej, jeg er ikke så vild med det sæt fra Morland, men lad os se her. Okay, vi snakkede om sort. Sort, det kunne faktisk også være sødt til den. Så var der lilla, vi snakkede om. Lad os prøve noget lilla på den. Jeg er faktisk meget til sorte. Hvad synes I om det sorte sæt, venner? Er det noget? Det er da meget sødt til den. Men den bliver ikke for kedeligt eller hvad? Har købt den samme hest som dig. Sådan. Fuldblod, så bliver Anna glad. Tak. Ja, køb den. Vil du spørge, om jeg må høre Savannah? Jeg tror heller ikke, Savannah hun vil lave sæt. Lyserød. Vi kan godt prøve at kigge på lyserød. Men jeg tror ikke lige, lyserød det passer så meget til. Nej. Hvad med det her? Hvad synes I, venner? Hashtag ja. Ja, sort. Okay, det bliver sort, så det var der stemning for. Så skal vi have fundet sadler.
Okay, men nu spørger jeg om noget, og jeg kommer nok til at fortryde det. Hashtag uld, hvis vi skal købe den dyre sadel her. Og hashtag normal, hvis vi skal have den normale sadel. Ja, hashtag uld, hashtag normal. Hvad synes I den her? Hashtag normal eller hashtag uld? Skriv bare løs. Skal vi spise nu? Vi ses. Vi ses. Anna, må jeg spørge om noget? Du er mere end velkommen til at spørge noget. Okay, indtil videre nu, der skriver hashtag uld. For jeg kunne godt tænke mig at prøve noget nyt. Det her det er uld, og det her det er normal. Så yes. Okay, indtil videre der er flest på uld, og der er mange til på normal. Og uld, normal. Indtil videre der er flest på uld, men lad os se. Uff, du har mange heste at træne. Stakkels en er. Indtil videre har jeg 22 heste at træne. Åh, det er hårdt det her. Okay, jeg tror der er flest på uld indtil videre. Det ved jeg ikke helt, hvad jeg synes om. Men alligevel, det er også godt at prøve noget anderledes. Men der er også rigtig mange, der skriver normalt faktisk. Nu kommer der flest normale, men der kommer også mange ulv. Der kommer også en ulv, men jeg tror, der er en ulv. Eller ulv. Åh, jeg kan knække selv. Okay, jeg tror faktisk, der er flest på ulv. Så vi går med ulv. Så får vi også lov at prøve noget nyt. Jeg vil være normal. Jeg ved ikke. Okay, vi går med ulv. Er det rigtigt navn, Anna? Nej, det er det ikke. Vil du ikke nok spørge for mig? Desværre. Nå, men der er flest på uld, så det bliver altså uld, vi prøver den her gang. Det er jo også godt at prøve nogle forandringer, kan man sige. Og så tænker jeg, at vi tager det her hovedtøj til, for det passer nok bedre til. Så prøver vi også noget nyt, venner. Dejligt. Dejligt, hva'? Yes, hashtag normal. Okay, nu kommer der bare rigtig mange hashtag normal. Tak for det, efter jeg har købt den. Undskyld, jeg har bare lige brug for at komme ud med det der. Vi prøver noget nyt, det er også godt en gang imellem. Ja, nu er der rigtig mange, der spørger mig, hvad mit rigtige navn er. Og det er ikke, fordi jeg ikke vil sige det, men jeg kan bare ikke lide at udtale. Og på efterskolen har jeg sagt mit navn så rigtig mange gange, jeg har hørt på det, så jeg kan ikke engang... Jeg kan ikke engang sige det mere, jeg kan ikke engang tænke på det mere. Så desværre, venner, det bliver ikke sagt i dag. Men lad os se den en gang her. Okay, det var... Åh, det er så pænt fristende. Jeg troede lige, det var min. Min her. Jeg ved ikke, om den ligner en jegner, eller hvad den gør, men nej, hvad er det, jeg har købt til den? Jeg ved ikke, jeg er bare ikke fan af den her sadel. Jeg håber, jeg vender mig til den, for nu har jeg købt den, og der er ingen vej tilbage. Tak for det, venner. Nå, men vi sagde, kald din AC, Ana eller Anne, sådan Lisa. Nå, men der var rigtig mange af jer, der sagde hashtag, hvor meget skal man spamme, før man fortjener, at man bliver fjernet fra kanalen? Det siger du, Lisa, når du føler, at det er irriterende. Må man skrive? Ja, ja, man skriver bare, hvad man hedder i virkeligheden, det går sgu nok. Så slipper jeg for selv at sige det. Men der var rigtig mange af jer, der sagde engelsk fuldblod, så det håber jeg, I mente. For nu tager vi til halvmålbyen, og nu køber jeg den. Okay. Jeg køber den. Ana, nej, hvad er det, jeg har købt til den? Upsie. Men nu køber vi altså den hvide hanoraner, fordi nu bestemmer jeg, at den vil jeg gerne have. For nu har jeg købt... Jeg har købt en grim hest, fordi Florentia bestemt. Og hvis der er andre, der skal bestemme en hest, inden vi slutter af, fordi vi nærmer os alligevel har brugt alle... Eller, det gør I bare ikke. Så skal I bare donere, og det er 100 kroner, man skal donere. Og hvis man donerer 100 kroner, så må man bestemme hesten plus navnet. Og det kan være en grim, og det kan være en pæn hest. Så ja. Er den brun? Nej, det er den hvide. Den kan jeg virkelig godt lide. Så det bliver altså den, det bliver nu. Det kan godt være, Lisa, at vi køber den lyse nordsvend. Vi ser på det. Har købt din Big Lady, fordi den minder mig om dig. Tak skal du have siddet. Prøv lige at se, hvor sød den er, venner. Den skal vi altså have. Okay, er vi enige om, jeg skal have den? Kom med nogle navne til den. Kom. Jeg er ligeglad med, at I ikke kan lide den. Nu køber jeg den, fordi jeg vil gerne have den nu. Altså sådan, jeg vil gerne have den. Og sådan, fremover ved at spørge, og sidste gang jeg spurgte den, så nedstemte de mig. Men det kan jeg ikke have mere. Så nu køber vi den. Må ikke den der, men vi vil gerne have dig til at have den grå Connemara. Jeg ved ikke, om jeg køber den. Og ja, så ja. Er jeg gået glip af noget, hvor lang tid det var live? Jeg har været live i... Ja, der stod bare live. Det var bare mig, der lige ikke kunne snakke. Jeg var live i en time og 50 minutter. Så yes. Der er nogen, der siger Snowgirl, Snowprance, Snowfox. Snowfox er virkelig sødt til den. Nej, hvor er det sødt. Ej, Snowfox, det er virkelig sødt. Det kan jeg virkelig godt lide.
Lad os se, om vi kan finde S. Hvis I kan lide Snowfox, så skriv hashtag ja, og hvis I ikke kan lide det, så skriv hashtag nej. Jeg har vist allerede en Firefly. Snowfox, det er virkelig sødt. Så lad os se, Snowfox. Lad os se en gang her. Snowfox. Ej, det kan jeg virkelig godt lide. Så skriv hashtag ja eller hashtag nej. Og der er det en, der skal tage. Okay, der var du hurtig, Lisa. Du er altid hurtig af mig. Indtil hvad er der flest på hashtaggen ja. Så det er jo godt. Det var hashtag fox, så vi skal lige op i toppen her. Hashtag fox. Okay, indtil hvad er der hashtag ja. Der er også nogen. Kan den ikke få orange på, please? Hvis vi køber den her, så har jeg allerede set, den skal på. Og det skal den have på. Jeg kan ikke tage andet. Snowfox for livet, sådan. Jamen, Angel Walker også sødt. Ja, men jeg ved ikke. Altså, jeg kan godt lide noget med snow til hvide heste nu. For det kan I godt lide. Snowfox. Hvis den overhovedet kan hedde det, så er den bare ikke hedde det. No way, den kan ikke hedde det. Snowfox. Nå, venner, lige meget, den kan ikke hedde det. Ej, det er også træls. Der er der 159, der tager med. Der er 145, i hvert fald på min. Det kan godt være, den ikke er opdateret. Crystal Champion. Måske Snowfall. Vi har lige købt en Snowfall, så det går nok ikke, vi køber en Snowfall mere. Nå, det var også træls. Yeah. Har du tjekket min besked på Discord? Nej, jeg tjekker først det. Jeg tjekker først det senere. En af dine sats fan, tusind tak. Snow Prince er der også nu, du siger. Snowfall har jeg allerede. Angel Wish har jeg vist også. Snow Angel har jeg. Snow Prince. Nå, det kunne også være, hvis den hedder Snowy. Snow Prince. Okay, hvis det skal være Snow Prince, så skriv hashtag ja. Hvis det ikke hashtag nej, så siger vi Snow Prince. For den er også meget sød. Sådan en sneprins. Det kunne da være meget sødt. Så hashtag ja, hvis det er Snow Prince, og hashtag Snow Prince, ja, yeah, hashtag ja, yeah, Snow Prince, no, hashtag no, hvis I ikke gider have Snow Prince. Men lad os finde det. Lad os finde det. En gang her. Snow Prince. Okay, jeg kan ikke se det. Okay, indtil videre er der flest hashtag ja. Yeah. Så det marker, det er også meget sødt til sådan en sneprins. Snow Princess. Jeg tænker, prince, det er meget sødere. Hashtag ja, der er i hvert fald rigtig mange ja'er, kan jeg sige. Snow Princess. Det kunne også være Snow Princess. Snow Prince. Okay, skal det være princess eller prince? Okay, hvis det skal være skriv pige, hvis det skal være princess, og hvis det skal være prince, så skriv dreng. Pige eller dreng, for sådan, jo, så det bliver en dreng eller en pige. Så I bestemmer teknisk set kønnet på den nu. Så det skal være Snow Prince eller Snow Princess. Pige eller dreng. Det styrer I. Så pige eller dreng. Okay, indtil videre er der flest drenge, så det bliver prince. Så I bare skriver dreng eller pige. Snow Princess eller Snow Prince. Okay, indtil videre er der i hvert fald flest på drenge. Så jeg tror, det ender med prince. Okay, der er helt klart mange på drenge. Så det bliver vist en Snow Prince. Det er meget godt. Skide godt. Tak for dit navn, Selina. Nå, det blev en dreng, og der er ingen tvivl om, det skal være en dreng. Så 1-3 køb. Tillykke med din nye fine hest. Din nye fine hest bliver afleveret i din stald. I din hjemmeside, du kan finde i sin bås. Alle muligheder ligge. Thank you. Så det var altså hest nummer 6, vi skulle købe der. Og vi har allerede talt til den, venner. Det er ikke diskussion, hvad vi skal have til den. Selvom jeg nok ikke er så vild med det. Men det lavede jeg til en sæt, og jeg blev helt forelsket i det, så det skal jeg så have. Lyserød til den. Okay, skal det være lyserød, eller skal det være sort? Lyserød kunne måske godt. Men nej, det er en dreng. Den skal jeg ikke have penge på. Snow Prince, jeg var lidt ligeglad, om det var en dreng eller en pige, tænker jeg. Så, ja. Men jeg tænker, at den skal være sort på, fordi det er en dreng. Ikke pink. Det går ikke. Nå, så skal vi bare have fundet den. Der var den. Sådan. Vi har også bare købt alt for mange heste. Og vi har bare mange. Vi har stadig 3.000, vi skal brænde af. Kan den ikke få lyserød på? Altså en lyserød, den samme farve som den smule. Det er selvfølgelig også rigtigt, men
alligevel ikke gøre, fordi altså sådan, det er jo en dreng, det er en prins, ikke en prinsesse, det er en prins. har du en hund? Yes, jeg har en hund. Kan du kalde den Crystal Champion? Vi har desværre allerede givet den navn. Orange. Jeg vil have til sort eller pink, tænker jeg. Vi kan lige gå ned og se på pink, og så kan vi tage ind og se på... du skal købe 3 estimater. Tror du, vi har råd til det? Vi skal også udstyr. Det kan også være, at vi køber pony, og så bliver det endnu billigere. Så, ej, den er virkelig sød, den her. Den har jeg gerne vil have længe. Den er sød. Det kan vi gerne lide. vil du gerne hjælpe med at træne hest? Nej tak, jeg kan ikke lide at give min kode ud til folk, så jeg klarer den helt fint til. Hvad er din hund? Min hund hedder Bailey. Ana, det er ikke til diskussion, du skal købe den lige til nordsvenske. Ja, det har du sagt rigtig mange gange, men du ved... Skal jeg købe den? Hvis du har lyst til at købe den, så er du mere end velkommen til at købe den. Den er mega sød. Den kan jeg godt lide. Men nu tager vi ned og kigger på penge, selvom der er sådan... Folk siger sort og pink. Jeg tænker også sort. Det, du vil købe mange heste i Jeps, og efter det her, så køber jeg ikke flere heste ud over dem, der mangler fra der donationen. Ellers så køber jeg nok ikke flere heste næste år. Jeg gjorde kun det her, fordi at vi nåede at få... kun fordi vi nåede at få 3.000 inden sommerferien. Og jeg troede lige præcis ikke, vi ville nå det. Men vi nåede det lige præcis. Så hvad er chancen også for de vinder? Hvad er chancen? Hej, hvad går glip af, at vi har købt sygt mange heste, men bare roligt, der kommer en video, hvor at det sådan, der kommer lidt tilbageblik af sådan, hvordan det var. Okay, her kan I se det pinke, altså det er selvfølgelig også mega sødt til pink. Så nu har jeg set det pinke til den, og den får selvfølgelig også bandage på, hvis det er. Men nu tager vi op til center, og så ser vi den sorte, og så, ja, så må I selv bestemme, om det skal være pink eller sort. Men nu får de i hvert fald lige lov til at se begge. Hej, det her er min mors profil, og jeg hedder Lærke, og jeg er 11. Jamen, halløj Lærke på 11. Og yes, jeg har en hund, og min hund hedder Bailey. Okay, indtil videre er der rigtig mange på sort, så det er da meget godt. Men det bliver i hvert fald sort eller pink. For det er sådan, det er en prins, den skal selvfølgelig være. Haha. Så, haha. der er også nogen, der siger pink, så det er godt. Jeg kan godt forstå, hvorfor du ramte 3.000, du bare så sidder. Nå, tusind tak skal du have, Bella. men jeg synes også, det er helt sindssygt, at vi er træmt i 3.000. Det er selvfølgelig ved at være lidt tid siden, men jeg synes stadig, det er helt sindssygt. Og vi bliver bare ved med at rykke op. Også selvom jeg ikke har været så aktiv. Og jeg er virkelig ked af, at jeg ikke har været så aktiv. Men ja. Jeg prøver selvfølgelig at være så aktiv som overhovedet muligt. Lang livestream. Ja, men den har også allerede været 2 timer snart. Og den bliver i hvert fald lidt længere, for vi mangler stadig at købe 3 heste. Eller, vi mangler snart at bruge 3.000 starcoins. Så. Ja, ja. Køb en vildhest, Ana. Kan man købe en vildhest? Er det, mener du Wales pony? Så skal købe en hund i starten, som bliver kaldt en Bailey. Ah, husk en dreng. Nu redder jeg for langt igen. Husk en dreng, præcis. Men altså, drengen kan så også have pink på. Der er ret mange på min efterskole, der har sådan en dejlig pink hoodie. De er ret pæne, faktisk. Synes nok sort, men det vil være sjovt med pink. P.S. du betyder alle dine subs. Tusind tak skal du have, søde. Og det kan da godt være. At vi går med noget pink. Nu prøver vi sort. For ja, det kunne da også være sjovt med noget pink. Men altså... Ikke når det er en prince. Så skulle den hedde princess, hvis vi skulle have pink på, tænker jeg. Hik. Kan du kalde den næste hest Crystal Champion? Jeg lover intet. Du er virkelig med yndlingsyoutube, lærer de bedste videoer nogensinde. Jeg elsker dig så meget. Nå, tusind tak skal du have, søde. Det er mega glad for. Tak til alle jer, der skrev de mega søde beskeder. Det betyder mega meget for mig. Okay, skal det være pink, eller skal det være sort? Ej, sort er så virkelig pænt til den. Okay, skriv hashtag pink eller hashtag sort i kommentaren. Så bestemmer vi. Køb en Andalusia. Jeg har desværre ikke lyst til at købe en Andalusia. I hvert fald ikke de farver, der er nu. Hvor gammel er du? Jeg er 15. Så ja. Du behøver sikkert svare, hvis du ikke vil. Men hvordan går det med din efterskole? Er det godt? Det er mega godt. Husk at skrive hashtag, indtil du ved, at der er flest på sort. Den kan også have blå på. Jamen, vi har allerede købt blå, og jeg ved godt, at vi også allerede købt sort, men ja. Okay, indtil videre er der flest på sort, så lad os se, hvad det bliver. Okay, skal jeg se, om jeg kan være hurtigere end Lisa den her gang? Okay, det kan jeg ikke. Dem bliver ved med at hoppe væk. Lisa, jeg håber. Okay, Lisa havde den. Sådan, Lisa. Okay, indtil videre så er der flest på sort. Har du ikke allerede den sorte til din chia? Jo, det har jeg, men så blev vi enige om, at jeg godt kunne købe den her. Men vi kan også sige sort, men indtil videre så... Eller pink, men indtil videre er der flest på sort. Rigtig spam er lige med time out. Sådan, Lisa. Hvad skulle jeg gøre uden dig?
Okay, jeg tænker, at det ender med sort. Der er flest på sort. Der er lige et par stykker på pink. Men der er flest på sort. Så min største ønske er at lave en video med dig. Nå, tusind tak, men jeg laver desværre kun videoer med mine kanalmedlemmer og venner. Og så andre YouTubere sammen med de også, for det meste mine venner. Men kan du ikke se et lysere underlag i centeret, inden du køber det sorte? Hvis jeg skal have et pink underlag, så køber vi det fra Morlaen. Det har vi lige været nede at se. Hvis du køber den grå araber, PS, er den bedste. Når vil du købe? Det tror jeg ikke. Har jeg ikke allerede den grå araber? Det har jeg måske ikke. Nej, det ved jeg ikke. Jeg skal være hurtigere end Lisa, det kan jeg ikke. Nå, det blev sort. Det er også godt. Og så tænker jeg, at vi tager en sort salte. Det bliver så den her salte den her gang. Der er det mig, der bestemmer. Og så skal vi have et hovedsæt til, og det bliver så bare det billige her. Ja. Og så skal vi selvfølgelig op og have bandagerne. Og så har vi en ny her. Katrine, kan måske købe den lyse gamle pony? Er det ikke forfærdeligt? Nå, Katrine har købt den lyse gamle pony. Er det ikke? Det er forfærdeligt. Og hun synes, den er så flot. Altså, den er vel cute nok, men hvorfor ikke heller købe en af de nye ponyer? De er også billigere, tror jeg. Men ja. Er Ninja Crusade sit navn står lige nu og køber en? Det er da meget cute. Det kan man selvfølgelig også se på, hvilken hest det er. Hvad laver du? Live stream. Ja. Nå. Min kanin hedder Buller. Nå. du har lige købt online til en chia. Det ved jeg, men altså, det var sådan, det stod mellem det pinke og det sorte sæt her. For det er altså det sødeste til hesten her. Det er virkelig fedt. Prøv lige at se på den. Nå, man kan ikke sige nej til den. Den er så nuttet. Den er bare for nuttet. Nå. Hvad så nu, venner? Jeg synes, det er blevet kedeligt at købe heste. Jeg ved ikke mere. Sådan. Tak for det, Lisa. Det er den værste YouTube. Tusind tak. Jeg har en kanin, der hedder Vimse. Nå, det kan godt være, at du skulle stå Vimse. Men ellers Vimse, jeg synes. Hvor du købte den kasket, der på. Den fik jeg i James' opgave. Der, hvor man skal finde de der drager og placeringer. Så yes. Yes. Han er 2 år gammel. Sådan. Nå. Nu skal vi rigtig ud og købe flere heste. Så ikke, fordi vi har købt nok. Men ja. Nå, hvor den bare sød. Tænk, at de fleste sagde nej til den før. Er vi enige? Hvorfor sagde folk nej? Den er da bare noget af det sødeste. Se lige på den. Nå. Flodskanin er opkaldt efter mig. Den hedder Anne. Jeg har tilfældet, der hedder Carlo Bastina. Okay, så nu har jeg det sådan lidt. Vi mangler stadig at bruge rigtig mange starcoins. Jeg synes ikke, det er sjovt længere. Så. Er vi klar? Til min store nyhed. Vi mangler stadig at bruge omkring 3.000 starcoins. Vi har købt den grå islander. Så nu skal I skrive. I får et job. Og det kan være, jeg vælger det. Så nu. Hvis I ønsker at bestemme en hest, så skal I skrive racen på hesten, farven på hesten og et navn på hesten. Og så skal det passe sammen. Og hvis jeg kan lide noget, og det, altså sådan lige alle tre kombinationer sammen, så tager jeg den hest med navnet. Så kom med det. Jeg elsker seriøst navnet Anne. Tak skal du have. Det er så godt nok heller ikke lige mit fulde navn, men tak. Det er noget af mit navn. Køb den grå araber, og den skal hedde Silverfrost, og kalde den Frosty. Jeg vil ikke have flere araber. Men noget af det, som Agnes gjorde, det er sådan en rigtig... Ja. Jeg har vist allerede en, der hedder Sunshine. Og jeg har vist også lysebrun Connemara. Ej, det har jeg faktisk ikke, tror jeg. Trigena GH, den røde Fireflame. Lys. Jeg har allerede en Brave Knight også. Køb den grå Connemara for et pinter og kald den Ember Star. Grå Connemara, mørkebrun, silver dust. Jeg har allerede mørke... mørke... Jeg har allerede... Nå, grå Connemara. Nå. Okay. Det, jeg synes ikke, det gik så godt, som forventet det her alligevel. Bare skriv en hesterace, så tager vi den derfra. Ikke noget med navn. Bare skriv en hesterace, så tager vi den derfra, tænker jeg. Ja. Men så kan vi lige stå og nyde den danske varmblod. Hvor kan man overhovedet købe danske varmblod?
Sådan, Alba. Alba. Der ramte du pletskud. Du ramte så meget pletskud der. Hvordan kan jeg ikke have tænkt på det der? Venner, den her hest, den håber I siger ja til. Ellers så græder jeg mig selv til døden. Virkelig, den her hest har jeg vel her i så lang tid. Altså sådan... Jeg er i tvivl, om jeg allerede har købt den, eller om det var en drøm, jeg købte den. Er der nogen, der ved, om jeg har købt den røde, hvide, quarter horse, American paint horse ved Marley? Den har jeg købt vel. Er vi enige? Det var bare en drøm, ikke? Den vil jeg så gerne have. Altså sådan... Jeg vil sygt gerne have den. Den her lækre skønhed. Altså... Se på den! Man kan ikke sige nej til den! Har jeg den, venner? Den har jeg ikke, vel? Den tror jeg ikke, jeg har. Den er så mega cute. Køb en sort Mustang og kald den Black Star. Jeg tror ikke, man kan kalde den Black. Eller kan man det? Jo, det kan man faktisk godt. Jeg ved ikke lige helt. Jeg er ikke så vild med Mustangs. Det tror jeg ikke, du har. Nej, vel? Det var en drøm. Ja, okay. Her er lige kommet. Hygger du? Og jeg kan klippe noget. Jeg hygger, og jeg har det mega godt. Vi har købt mange star. Red Star. Jeg har den, og jeg elsker den. Du har den ikke. Okay. Hashtag ja, hvis jeg skal købe den her hest. For den er da bare så sød. Det er også drømmehesten. Og vi skal også have en man til den. Den er grim. Nå. Må man lige have lov. Vi ændrer selvfølgelig manen på den. Vi skal selvfølgelig have en ordentlig man til den. Ikke sådan noget hemen. Det er den ikke, Esther. Bare mega hate der var. Får bare lige tilbage. Skide godt. Køber 2.000 starcoins. Sådan. Okay, der er rigtig mange, der skriver ja. Det kan jeg godt lide. Og kald den Starfall. Har jeg ikke allerede en Starfall? Nej, det er Starwalker. Kald den Goldwyn. Okay, folk de siger nej. Og der er nogen, der siger ja. Men jeg siger også ja. Så det bliver en ja. Tudelu. Så skal vi have fundet et navn. Der var også ret mange, der skrev ja. Jeg tror, flertallet skrev ja. Den er så smuk. Sådan, Natasha. Anna, kan du ikke lave flere sets til folks heste? Elsker vi jer? Jo, jeg har en hel liste med folk, jeg faktisk skal nå at lave sets til. Jeg har bare ikke lige fået gjort det endnu. Husk også, at hvis jeg skal købe en hest og vælge et navn, uden jeg ved, sådan, hvad det er, så skal I huske at donere. Og det er lige meget, hvor meget I donerer. Og hvis I donerer 100 kroner, så må I bestemme, hvilken hest jeg skal købe plus navnet. Så jeg håber i hvert fald, at I var med. Kald den Cherryberry. Det kunne faktisk være vildt sødt. Det skrev hende faktisk også, der gav mig ideen. Cherryberry, hvis den kan hedde det, så synes jeg, den skal hedde det, fordi det er jo lidt cherryberry. Den er sådan lidt kirsebær. Den er bare overhovedet ikke kirsebæragtig. Men altså, den er meget cute. Cherryberry. Berry. Anna, jeg får måske snart en computer måske. Sådan. Så skal det spille starsable. Cherryberry. Skal den hedde Cherryberry? Hashtag ja, hvis den skal hedde Cherryberry. Hvad med Alba? Vil du spørge hende, om jeg må lave sæt til hende? Jeg snakker ikke så meget med Alba længere, faktisk. Hashtag Cherryberry, hvis den skal hedde Cherryberry. Eller sagde hashtag ja, det kan jeg ikke huske. Hashtag ja eller hashtag nej. Det siger vi bare. Hashtag ja eller hashtag nej. Så tager vi den derfra. Cherryberry, det er meget sødt. Det kan jeg godt lide. Så må vi bare sige, hvorfor jeg ikke siger. Indtil videre, der er helt klart flest på ja. Og husk ikke spam for meget, venner, for vi har Lisa, og Lisa, hun er altså benhård. Hun kan finde ud af at give chatban, eller ikke chatban, timeout. Okay, der er rigtig mange på hashtag ja. Hashtag cherryberry er der også nogen, der skriver hashtag ja, hashtag ja, hashtag ja, hashtag ja, hashtag ja. Okay, det blev vist en hashtag ja. Men vil du, eller vil du ikke? Jeg spørger desværre ikke, for jeg snakker ikke rigtig med Alba længere. Det er faktisk lang tid siden, jeg snakker med hende. Hvem er Lisa? Lisa, hun er min moderator og medlem, og hun styrer lidt det hele chatten. Og hun er benhård. Godt. Det blev et ja, så blev det cherrybær. Tillykke med din nye hest, din nye fine hest, så bliver afleveret din hjem, så du kan finde i sin bås. Alt muligt held og lykke. Tak skal du have. Nå, så var det simpelthen hest nummer 7. Var det ikke hest nummer 7? Så skal vi også bare lige finde et sæt til den. Det er dejligt. Det er et flot navn. Så tak til dem, der sagde cherryberry. Okay, ideen til, at vi skal købe hesten. Det kan jeg godt lide. Så lad os gå ind og hente den.
Okay, så tager jeg ikke spam. Ej, men, altså man må godt skrive, men hvis man spammer for meget, så er Lisa benhård. Og det er ikke for at skræmme nogen, men hun er benhård. Som i, hun er benhård. Og hvor er den nye hest så henne? Hallo, hallo, hallo. Ej, ærligt, hvor er den henne? Hvad var det nu, vi kaldte den? Cherry Berry? Ej, jeg kigger også efter en hvid hest. Hvorfor kigger jeg efter en hvid hest? Jeg skulle kigge efter en rød hest. Sådan der. Syvende hest er købt. Ja, ja. Og jeg vil ud og ændre den smagen. Og jeg håber ikke, at den glitcher manen, for så græder jeg. Hej, Ane. Halløj, Silje. Halløj, halløj, halløj. Okay, prøver lige at spamme. Pas på, pas på, pas på. Jeg siger, hun er benhård. Det kan være flot med grønt. Det kunne være sygt flot med grønt. Det kunne godt være, hvis vi skulle have en grøn til den. Og der gik det galt for Julia. Der var simpelthen time-out på 300 sekunder. Nå, lad os se manen her. Ja, tak. Ja, tak. Ja, tak. Vi skal have den her man. Altså, det er ikke til diskussion. Det kan godt være, at den ligner lidt en knold, men altså, det kan vi godt lide. Og venner, I leger med ilden, kan jeg godt sige. Hvilken hest fortryder du mest, du har købt? Nok den hest, jeg blev tvunget til at købe i dag. Som hedder Jewel Shadow. Jeg kan ikke engang udtale navnet. Har givet 5, nej, 10. Det tror jeg. Jeg tror, jeg har givet cirka... Oh my god, gå væk, Siri. Cirka 10 time-out eller mere på denne stream. Men de leger med ilden, de piger og drenge. Det er ikke så godt, venner. Nå. Der er nogen, der snakker om grøn. Jeg snakker også gerne om grøn. Det er pænt til den. Måske blå til den. Jamen, det kan godt være, men grøn er så også mega pænt. Advarsel, jeg kan gøre, så I ikke kan skrive i kommentaren mere. Yes, hun kan give jer time-out i 300 sekunder. Så pas på, venner, fordi hun er så benhård, hende pigen. Wow, der er mange. Det er mange. Nå. Lad os se en gang her, hvad grøn er til. Hvad siger vi grøn? Hashtag grøn, hvis vi har grøn. Hashtag not, hvis det ikke er grøn. Hvor mange stakkels har du brugt indtil videre? Altså, jeg har ikke tal på det. Jeg ved bare, jeg skal ned til... Jeg skal ned til 3.000 og... Lad mig se. Jeg skal ned til 3.363 stakkels, og så har jeg brugt 10.000. Så vi er i hvert fald lavet ved de 7.000, tror jeg. Har du en fjerde i virkeligheden? Nix. Okay, der er i hvert fald rigtig mange, der har sagt hashtag grøn. Så det er da meget godt. Hashtag grøn. Okay, der er kun 2, der har skrevet hashtag not indtil videre. Så. Har lige været til ridning og red på en hest, der hedder gangster. Haha, grineren. Åh, skide godt. Spiller til eller sådan bare, det er fantastisk. Starship, det er et fantastisk spil. Synes, lad være med at lege med mig. Ja, hun er benhård. Jeg vil helst ikke tage mig, det er heller ikke sjovt. Hashtag grøn. Det bliver altså grøn, så. Sådan der. Så blev det en grøn. Så er det bare, hvad sadel vi skal have. Skal vi have den her sadel? Den her sadel? Eller? Skal vi have mørkebrun eller sort? Hashtag brun eller hashtag sort? Jeg skal ikke have den lyse, den er jeg ikke så vild med til. Hashtag brun eller hashtag brun eller hashtag sort? I kan også bare skrive, ja, bare skrive ud helt sort eller brun. I behøver ikke skrive hashtag. I må godt skrive, bare ikke spamme, præcis. Nå, grøn, jeg går til ridning med... går til ridning med Ana Red lidt mere på min første... det med yndlingsras. Når jeg rydder mere på din fjord, jeg har så også vildt mange fjord, så jeg burde have skrevet dem, men ja. Okay, indtil videre er der flest på sort. Du er fantastisk, du må aldrig stoppe. Nå, tusind tak. Du kan installere en app, der hedder Star Civil Horse, så kan du også købe hest der. Ja, det ved jeg, men det er sådan... Jeg kan bare ikke lide sådan... Jeg kan ikke rigtig filme, at jeg køber derinde, så derfor har jeg givet lidt op på det. Okay, den står meget lige med sort og rød. Og husk ikke at spamme, fordi så kommer Mr. Lisa og giver timeout. Hvor mange heste har du købt? Jeg har købt 7 heste. Okay, indtil videre der er vist flest på sort, tror jeg. Så kommer der også lige en rød. har du nogen, jeg kan lave sæt til? Du er den bedste, og jeg har desværre ikke nogen. Okay, jeg tror, det ender med en sort, så vi siger... Skal vi virkelig se sort? Er det ikke lidt kedeligt til den? Okay, vi giver lige lidt mere sort eller rød, sort eller brun. De kan også det samme. Jeg ved ikke, brun det er måske også bare pænere til. Nej, jeg vil ikke spage med Ana. man skal være lidt på vagt, når man er den eneste mod. Det er rigtigt, men der er vist heller ikke. Det var værst i starten, der var der jo 200 inden. Nu er der kun, men der er 100 inden nu.
Vil også til mig desværre, at lave kun til min kanals medlemmer. Okay, nu er der flest på broen. I må godt skrive en gang til, hvis jeg skrev før. Der er flest på broen nu, så... Men ellers så synes jeg, at jeg møder dig i virkeligheden. Det er det bedste. Nå, tak. Og så har jeg så ikke stort. Jeg tror, det sådan er lidt lige. Så jeg tænker, at det bliver broen. Der er også ret mange, der skriver broen, faktisk. Så det bliver altså broen den her gang. Og så skal vi have et brunt hoved. Og vi skal huske at købe den rigtige farve. Ellers så går det galt. Er det den her farve, der passer til? Det kan jeg altså ikke se, om det er. Er det den her farve, der passer til? Jeg tror, jeg købte den for mørk sidste gang, så. Eller passer den til? Jeg kan ikke se det. Jeg synes bare, at den her den er for lys. Jeg ved ikke, hvad det passer til. Hvordan bliver man medlem af din kanal? Der er et link i beskrivelsen, ellers så kan det være, at Lisa sender et link på et eller andet tidspunkt, hvor du så bliver medlem her, så skal du bare trykke på linket. Kan næsten ikke høre dig. Kan man høre mig bedre nu? Shit, Anna, du har den hest. Jeg ved det! Lækker det hos dig? Det burde ikke lække. Hvad skete der? Nå. Bliv medlem her. Yes, der var Lisa lige at sende et link, der står, bliv medlem her, så er der link, så skal du bare trykke på linket. Den i midten. Er det den i midten, der er den rigtige? Så tager vi den i midten. Sådan der. Så har vi simpelthen fået købt... Så har vi købt endnu en smuk hest. Og vi har stadig 2.000 at gøre godt med. Det er så hyggeligt, at I venter på mig. Det er så hyggeligt. Det er så fedt. Nå, hvad for en hest er det så nu, vi skal købe? Er spørgsmålet, så kan man sige... Så Lisa er godt nok vågen. Hun er på. Lisa, hun er den bedste monster, man nogensinde kan få. Den stopper nogle gange mig. Måske er det dit net. Ja, det er Lisa og ikke Lise. Nå. Husk nu, jeg er ikke Lise, men Lisa. Sådan, Lisa. Lise. Ej, undskyld. Ej, det var en joke. Det var en joke, Lisa. Ikke blive sur på mig. Don't be mad. Din champhest. Måske bliver det min champhest. Måske. Tak. Skide godt. Er det her til at købe, hvilken navn er pænest? Enten Cherryberry. Eller Snowish. Eller Snowprint. Husk at snakke med klokken 20. Jeg skal snakke med klokken 20. Det er rigtigt. Det glemmer jeg ikke. Men det kan godt være, at jeg bliver forsinket, for jeg skal spise. Ej, jeg bliver ikke forsinket. Jeg skal spise 18.50. Så har jeg en hel time. Venner, skal vi købe en whale? Skal vi købe Night Dust? I ved, hvad jeg mener om Night Dust. Jeg vil så gerne have Night Dust. Og vi snakkede om det tidligere. Og nu er der ikke så mange. Så nu, hvis der nu er overtal, og der er mange, der synes, vi skal have Night Dust. Skal jeg have Night Dust? Skriv hashtag Night Dust. Hvis jeg ikke skal have Night Dust, skriv hashtag Nut. Okay, fordi det har vi snakket om tidligere. Og undskyld, jeg kan ikke lige være mikrofonen. Det vi snakkede om tidligere. Ana må bestemme... Anna må prøve at bestemme hest. Tak. Okay, køb Night Dust. Går du live senere? Nej, det gør jeg ikke. Jeg kommer nok ikke til at gå live i et langt stykke tid, for nu tager jeg på efterskole igen. Og enten er jeg hjemme om en uge, eller så er jeg hjemme om 3 uger. Fordi at næste weekend, der er det en bestemmer selv, men jeg tænker, at jeg bliver på efterskolen. Og efter det, så skal man blive, mener jeg. Og så skal man tage hjem, for det så bliver forlænget igen. Skal til en veninde 22, skal, så skal bare vente. Sådan. Så kan du bare se andre videoer. Det er nu mere end velkommen til. Lige så abonneret til dig. Sådan. den er jo fucking lort. Nå, men tak, Alfred. Men den er mega grim, det kan jeg godt se. Din stemme bliver lav en gang imellem. Det er simpelthen, fordi jeg er sådan knold til at gå væk fra mikrofonen. Det er ikke så godt. Det undskylder jeg. Jeg skal nok prøve at blive bedre. Det er virkelig dumt. Det gør også i mine videoer, at det irriterer mig. Jeg får stress af det. Men jeg skal prøve at blive bedre. Og vi skal nok købe Night Dust. Vi er på vej til Night Dust. Han er vores elskede Night Dust. Og den skal selvfølgelig hedde Night Dust. Altså det er vi enige om, ikke? Ellers så græder jeg. Fordi det er bare Night Dust. Og den skal bare hedde Night Dust. For den kan hedde Night Dust. Så den skal hedde Night Dust. Kan man stadig få time out, når man abonnerer til mig? Ja, man kan stadig få time out. Det er ikke noget med, nej, nu abonnerer I, så er der ikke noget time out til mig, hvis jeg spammer. Sort friser i poner. Jamen, vi har allerede købt en friser, så vi ikke har flere friser. Jeg vil helst ikke købe for mange af den samme race. Jeg har faktisk ikke købt nogen af den samme race i dag.
farve kan vi godt gå med til. Vi har også købt det her sæt til hinanden. Præcis det her sæt til hinanden. Så ja. Yes, endelig Night Dust. Sådan skal det lide. Altså, I alle skal soppe til Ana, fordi hun er den bedste. I fortryder det ikke. Nå, tak skal du have siddet, Selina. Ana, folk kan starte en YouTube-kanal, men din er bare den bedste. Nå, tak skal du have siddet, hvor du sød. Vildhest. Skal jeg være vildhest? Måske senere. det var ikke et spørgsmål. har allerede Night Dust. Sådan, Vilma. Og desværre, jeg er kun venner med min kanalmedlem, og nu er det venner. Skal jeg spille Star Stable? Sådan. Du er mere end velkommen til at ride rundt med os, hvis det er det, du har lyst til. Og der var en blevet medlem, Lisa, hun var mega hurtig der. Sådan, Lisa. Du er mega hurtig. Du er den bedste moderator, man nogensinde kunne ønske sig. Skide godt arbejde. Jeg glæder mig bare ikke til, at jeg skal til at træne. Jeg har trænet lidt i dag, fordi jeg skulle filme. Så jeg kan også se, at jeg har trænet her og sådan. Så ja. Aner du med yndlings-YouTuber? I know, at det også er andre til. Nå, tak skal du have, Karoline. Det er jeg mega glad for. Jeg køber 10.000 stakkerne som lidt. Sådan, så skal der købes en mok. Aner, har du ikke allerede den hest? Night Dust? Det tror jeg ikke. Ej. Og hvis du mener, den jeg rider på nu, så græder jeg. Hvilken hest har du købt den sidste... siden sidst, jeg så, der købte friseren. Åh, gud. Vi købte vel shiren, og så har vi købt den her. Og så kan jeg ikke huske, om vi har købt flere. Men jeg kan godt lide, når vi har købt Night Dust, så kan jeg godt lige vise, hvad for nogle heste, jeg har købt. Ej, hvor sjovt. Jeg skrev, at du skulle købe en hest og vælge navnet med lukkede øjne. Jamen, det var der vildt mange, der gav idéen om. Så hvis vi når det her donationsgoal er kun i den her livestream. Det kommer ikke med den næste livestream. Så hvis I synes, at jeg skal købe en hest, som vi bliver enige om, og jeg så skal vælge navnet med lukkede øjne, det kan jo blive mega grimt. Fordi det er jo mega, mega random. Så skal I simpelthen donere. I bestemmer selv, om I donerer 10 kroner eller 15 kroner, eller hvor meget vi donerer. Og hvis I donerer 100 kroner, så må I bestemme en hest plus navnet. Så I bestemmer selv, om I vil støtte kanalen, eller om og I skal selvfølgelig have tilladelse til vores forældre, eller hvad det nu er, og sådan. Så ja. Hvor mange stakker er tilbage? Jeg har 5.000 tilbage. Men vi skal bare have den ned til 3.363. Så vi har ikke så meget tilbage igen. Anna, tror du allerede, du har din hest? Rider på. Hvis jeg har det, så græder jeg. Det er ikke engang sjovt. Ej, det mener du ikke. Kan man donere en anden live? Det kan man. Og hvis man donerer en anden live, så bliver det også sådan, at du kan... Altså, så bliver det sådan... Hvis man... Jeg kopierer det, der står i beskrivelsen. Sådan, Lisa. Hvis man donerer i en anden live, og donerer 100 kroner, så kan det være... Må bestemme en hesteskøb, navn, og plus være med i en video. Du må bare ikke være med i en video her, fordi at... Ja... Det er lidt noget andet, hvis det håber jeg i hvert fald, du forstår. Men man kommer alligevel med en video her, fordi jeg klipper det sammen i en anden video på et tidspunkt. Så ja. Yes. Har du allerede den her historie på nu? Nej, det tror jeg ikke. I må ikke gøre mig så nervøs. Men ja, man kan donere en anden video, en anden live. Og jeg plejer at sætte nogle forskellige donationsskål op. Men det her donationsskål, det er kun i den her livestream. Det kommer ikke med en anden. Ved at tro, det tror jeg ikke på, der kommer med en anden. Godt, for jeg vil godt den her til dig. Nå, tusind tak, det er jeg mere glad for. Anna, må jeg spørge mig noget? Det kan du tro, du må. Skal gå nu? Vi ses. Tusind tak, fordi du kan se med. Du har den ikke. Tak, Eva. De andre gjorde mig lige nervøse der. Og Lisa, hun kører det shit. Hun har styr på det. Ja, yeah. Og jeg tror faktisk, der er rigtig mange. Må gå og skal spise, det i orden, men man kan altid genudse resten af livestreamen. Vi skal heller ikke være live sindssygt meget længere. Altså, jeg skal gå selv om en halv time, så vi skal lige have købt de sidste her til en fart. Men... Vi mangler vel heller ikke så meget, hvis jeg lige laver noget matematik her. Endes matematikteam, vi ved godt, hvordan det går alle sammen. Hvis vi så siger 5.407 minus 3.363, så har vi kun 2.044 starcoins tilbage at benytte. Så det er ikke, fordi vi har alverdens starcoins tilbage, så ja. Har jeg givet så mange timeouts, så er der ikke nogen... Så der er ikke nogen, der er timeouts. Jeg tror, at timeoutsene er over. Nu kan jeg ikke engang snakke. Fortryder den hest, jeg har købt? Og altså shiren, eller shiren, eller hvad man kalder den. Jeg kopierer stadig det, der står i beskrivelsen. Det gør jeg også. Det er meget nemmere. Hvis du gerne have 10.000 starcoins, men sikker på, at min forældre vil sige nej, så har du godt råd til at overtale dem.
bare sige, det er dine penge. Og hvis de så synes, det er en dum idé, så ved jeg ikke, hvad du skal gøre. Mine forældre, de er sådan, er du sikker? Jeg er bare sådan, ja, jeg vil høre den. Og her har vi Night Dust. Og den skal selvfølgelig hedde Night Dust, fordi det er Night Dust. Det er trælsen, ikke har grønne øjne, men altså, det må vi jo lige overleve med. Men vi har Night, og så skal vi have Dust. Så skal det nok blive godt. Night Dust. Er vi enige om, det er Night Dust, man skriver sådan? Er vi enige om, det er sådan, at man skriver Night Dust? Jeg skal lige have, at I skriver ja, fordi det er lidt pinligt, hvis jeg køber forkert Night Dust. Det havde ikke været så godt. Hvordan var det, I skrev Night Dust? Man sparer op. Ja, det kan man også. Er vi enige om, det er sådan, at man skriver Night Dust? Jeg skal lige være sikker. Okay, det er så, man skriver Night Dust. Ja, godt. Okay, 1, 2, 3, køb. Tillykke med din nye hest. Din nye fine hest, for at aflevere din hjem, så du kan finde i sin bås alt muligt. Held og lykke med din nye hest. Tak, tak, tak. Det var hest nummer 8, vi har købt. Så ja. Og der var en, der kom med en god idé. Lad os se, hvad der står. Altså, jeg plejer at sige til mine forældre, hvis jeg ikke når, du står... Kones er det sidste dag, man kan... Det forstod jeg ikke lige. No shit, Anna. Du har sgu den hest. Nej, det mener du ikke. Okay, jeg skal så lige tjekke, at jeg ikke har den røde hest. Jeg har så ikke den røde hest. Det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt, okay? Det er ikke sjovt. Nu skal jeg tjekke, for jeg bliver bekymret nu. Jeg har den altså ikke. Og hvis jeg har, så går jeg hjem, og jeg græder sådan. Jeg er hjemme. Så ligger jeg med min seng og græder, og jeg kommer aldrig tilbage igen. Jeg skal tjekke nu. Og jeg skal tjekke en fart. Okay, der er i hvert fald ikke en rød hest her. Jeg har den der Firemaster, men jeg tror ikke, jeg har... En anden. I må ikke lave sådan en sjov med mig. Prøv at se, jeg har den der ikke. Prøv at se, jeg har kun en af dem. Så prøver jeg rigtig at snyde mig, hva'? Der var Night Dust også. Det er ikke sjovt. Men jeg tænker, skal vi give den her noget hvidt på? Hun skrev, hvis jeg ikke får Starkens ja i sidste dag, man køber den hest. Nå, ej gud, hvor genialt. Jeg tror, mine forældre, de ville bare være sådan et spurt. Anna Maja, hun er den bedste hengængdæske. Nå, tak. Jeg er tilbage. Velkommen tilbage. Nå, men jeg tænker, skal Night Dust ikke have noget hvidt på? Kunne det ikke? Jo, hvid sådan. Så tager vi til centeret og kigger noget hvidt til den. Hvis jeg ikke må få Starkeren, siger jeg bare til min forældre, det sidste dag, jeg køber hesten. Ej, det er genialt, men jeg tror, mine forældre, de var ligeglade. Eller rødt, det er klart. Er du sikker? Er du sikker på det? Og hvad er der en, der skriver der? Anna laver selv YouTube. Håber, at det måske ikke bliver lige så god som din. Men tror jeg ikke, jeg er for din video mega god. Nå, tusind tak, skal du have søde. Men ej, det kan man sagtens. Altså, jeg laver ikke de bedste videoer overhovedet. Der er nogen, der laver tusind gange bedre videoer end mig. Så hvor jeg gerne vil derover. Men ja. Yeah. Nej, det bliver underlag, men man får for redden Night Dust. Hvad er det? Er det det der, hvor det glimter? Det bliver Night Dust underlag. Jeg må ikke købe Starkens på grund af, at mine forældre siger, at de tigger penge ud af folk. Ja, det gør de helt klart også. Altså, det gør de virkelig. 500 kroner for 5.000 Starkens. Det eneste, der er færre, det er, at det bliver 10.000. Men det er stadig dyrt for 500 kroner for 10.000 Starkens. Det er vanvittigt dyrt. Det er også det, jeg bliver ved med at købe Starkens. Men det bliver også sidste gang, jeg køber Starkens i lang tid. Det var kun fordi, jeg har lovet, hvis jeg fik 3.000 Starkens, eller hvis jeg fik 3.000 subscribers inden fansvildet, så ville jeg gøre et eller andet helt vildt crazy. Og vi nåede det, og det er crazy for mig, at bruge 500 kroner, og så, ja. Har taget et billede i den opgave med James? Ja, det har jeg. Nå, hvad var det for et underlag, I snakkede om? Hvad var det for et underlag, I snakkede om? Et blåt underlag. Et blåt underlag. Lad os se en gang her. Hvad skriver I? Hvad bruger du til at redigere? Jeg bruger noget, der hedder Vegas Pro. Og så version 15. Så det er jo godt. Okay, nu skal jeg se det her. Er det det her underlag? Nej, der er sadelunderlag. Mener I det? Går det godt på efterskolen? Det går mega godt. Mener jeg skal det der på? Det der. Okay. Så tager vi det. Så skal vi bare lige hen og se, om vi kan få bandage og noget pænt til at kunne matche det. Match, det koster penge? Yep, det koster penge.
Ej, du har allerede 3.110 subs. Ja, det er det, jeg mener. Det er gået sindssygt stærkt. Det snakkede jeg om tidligere, hvor jeg bare var sådan lidt... What? Jeg ved ikke helt, hvad jeg synes om det underlag. Jeg synes, vi ville have været pænere til, men altså okay. Ej, okay, jeg tror, du var pænere. Er vi enige? Kunne vi ikke bare være lidt pænere til den? Det kan også være, når der kommer sadel på, at det gør det pænere. Nu prøver vi i hvert fald bare... Hvad laver jeg? Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Nu ringer mig hjem. Okay, jeg... Nej, det går ikke godt, det her. Hvordan har du fundet alle de steder, man skal tage billeder? Altså sådan, jeg så videoer med det og sådan, men der kommer i hvert fald også snart, jeg har i hvert fald også lavet en video med det, med alle stederne og sådan, der snart kommer ud. Men man kan ikke altid sådan stjerner, og de her drager, og placering af billeder, og edderkopper, sådan, man skal bare se videoer. Meget nemmere, altså altid nemmest. Tror du er pænere til, ja, det så snakker vi ikke om. Hvid, ja, jeg tror vi så også, det bliver hvid. Kan du købe den røde islænder? Vi har allerede købt en islænder i dag, så det tror jeg ikke. Nej, han har købt det uden lag i kommunernes forhold. Ja, det er sygt pænt. Det kan være, vi skal have det. Yes. Anna, jeg føler, at jeg bor uendelige kilometer væk fra dig. Det kan godt være. Nu ved jeg ikke lige, hvor du bor, men det kan godt være. Altså, vi kan bare oprette en ny YouTube-kanal og oplade så. I vil stadig ikke slå dronning af dansk SO. Det var helt klart en kompliment, men jeg forstod den ikke. Men tusind tak, hvis det var det, hvis du mente, at jeg er dronning af dansk SU. Men jeg er lidt forvirret. Kender du et godt redigeringsprogram som er gratis? Nej, jeg tror ikke, du kan få et gratis redigeringsprogram længere. Kan vi snakke af live med Lisa? Yes, vi snakker kl. 20 i medlemsgruppen. Yes. 2 timer og 30 minutter. Så lang tid har det været live. Yes, og jeg stopper også, når livestream, jeg skal spise om sådan 20 minutter. Så yes, men vi har også snart brugt alle sagt. Altså, vi har råd til en hest mere, så er det det. Nå, guvernørens forhold. Kan du købe en af dine nye heste? Nej, jeg venter på, at der kommer nye farver. Er du den bedste? Du må aldrig stoppe på YouTube. Jeg kan ikke love, at jeg aldrig stopper, men jeg vil prøve at lade være med at stoppe. min yndlingsfarve er blå, så det er blå underlag. Har du... Altså, jeg tænker, at jeg tager view til den. Det tænker jeg kunne være sødt til den. Og nu bruger vi også Dark Guns her. Så det er ikke så godt. Okay, skal vi købe det her underlag, eller det andet? Lightworks er et godt og gratis redigeringsprogram. Nå, er det rigtigt? Det program er der også, jeg brugte det engang. Aha, mente, at det bare kan uploade SO-videoer, men de vil aldrig slå dig. Nå, ej, det var meget lidt forkert. Nå, men tusind tak, skal du have siddet. Yes, det her. Så tager vi det her. Hvad med sadler? Har de nogle pæne sadler her? Nej, jeg tænker, vi går med de sadler, og vi altid tager. Jo, man kan på SkoleTube. Nå ja, men så skal man ligesom have abonnement til SkoleTube. Du kører ikke væk. Du kører ikke væk. Nej. Jeg er tilbage. Nej. Kom nu. Ja, tak. Send ad. jo, man kan gå på SkoleTube. Yes, men det kræver ligesom, at man... man har abonnement. Jeg fader dig, Ana. Hvad? Hvad er jeg gået glip af? Vi har købt en masse heste, men velkommen tilbage. Yes. Ana, nej, der skriver i kommentaren på din live. Nej, der skriver i kommentaren. Oh my god. Skigodt. Nå. No. Lad os se en gang her. Sadel. Sort sadel. Bum bum. Bum bum. Og... Hvad for en hovedsag skal vi have? Bum bum, det bliver altså den her. Så skal vi bare have bandager til, fordi det er lidt pænere, tænker jeg. Du har næsten Night Dust. Elsker dig, Night Dust. Yes, vi har fået Night Dust. Snak højere, jeg går tæt på mikro. Jeg prøver virkelig, det er fordi jeg er så dum til at gå væk fra mikrofonen. Du har købt Night Dust. Ja, det har jeg. Og mange heste her, det har jeg ingen idé om længere. Jeg er sådan helt lost. Men ja, hej dejlig syvane. Jeg svarer Rosemary senere, men om det, inden jeg går ud. Du har købt en hvid friser? Ja, det har jeg. Det har jeg den grad. Nå, lad os se, om vi kan finde et underlag. Hvad med bandager fra guvernørens hul? Er der bandager der? Gud. Lad os lige se, om der er nogen her først. Ja, hvad er der? Der er kun dem her. Er der bandager fra guvernørens hul, så går vi derover i stedet. Det må de godt lige have sagt.
Dab, yes, dab. nævn en race, du ikke har. Jeg har ikke den race fra, fra juleverdenen, der var der i jul. Den har jeg ikke. Den eneste, jeg ikke har. Så ja. Yeah. Dab på den. Dab på den, venner. Dab på den. Kan du ikke tage det orange underlag? Desværre. Samme daglig sæt af en altså. Hallo, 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 hallo. Nej, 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 nej. Eller jo, faktisk. Men det snakker vi ikke om, okay? Hvilken kasse har du købt? Har du lige købt? Og hvad har du ellers spillet dine penge på? Det snakker vi ikke om. Og jeg har lige købt Night Dust, den torte Wales Bunny. Og jeg har brugt alt for mange stakker, så jeg har snart brugt 10.000. Så det er ikke så godt. Super dejligt. Nå, lad os se hvide bandager. Er de ikke lidt mærkelige? Nå, det bliver så dem her, vi tager så. Så har vi simpelthen fået Night Dust her. Vi har, skal vi se, hvor mange stakkers vi har tilbage at bruge. Fordi det er jo ikke sikkert, at vi har råd til at købe ind. Hvorfor skal den der vogn helt... Okay, vi venter bare den her gang. Så skriver vi lige tallene ind og ser, hvor mange stakkers vi kan bruge. Jeg tror faktisk kun, vi har under 1.000. 3, 3. Der. Vi har 983 tilbage, stakkers tilbage. Så vi har ikke så mange. Du kan købe max en hest mere. Ja, jeg har købt max en hest mere. Vent på mig, jeg skal lige pære mig om at give mig 10.000 star coins. Har sådan bare lyst til at købe en hest og så videre. Ja, men jeg har ikke lyst til at købe flere heste efter det her, kan jeg godt sige. Men jeg tænker, at... Vi har nemlig... Altså, vi skal også have råd til et sæt, og vi har... Så jeg tænkte, der er faktisk en hest, jeg godt kunne tænke mig, som hvis det ikke er så dyr, som jeg godt kunne overveje. Nej, ikke en begynderpony, fordi at så har vi også til over os. Altså jeg tænker, at vi kan godt gå lidt ned. Vi skal bare bruge omkring 10.000. Hvis prisen er der, så har jeg faktisk en pony, jeg godt kunne tænke mig her for Firkbo, eller for Fort Pinta. Så lad os lige se den en gang. Enten... Nej, nej. Det er ikke... What, en gammel hest. Jeg kunne rigtig godt tænke mig... Den her Chingu Chik Pony, den koster kun 700. Og så har vi ligesom 300 starcoins over. Så hvad synes I om det? Hashtag ja, hvis jeg skal købe den her. Og hashtag nej, hvis jeg ikke skal købe den. Ja. Yeah. Hvad synes I? Nå, han er da bare for sød. Yes. Ane, det skal købe en Lusitano, det er en god idé. Jeg har alt for mange Lusitanoer, jeg har sådan 4-5 stykker. Jeg skal ikke have flere Lusitanoer. Men jeg kunne godt tænke mig den her, cirkushesten. Hvad er dit navn, Ane? Vil du ikke nok sige det? Der er nogen, der skrev det tidligere, sådan. Husk gangerne, jeg skal nok huske gangerne. Nej, ja, den skal hedde Indiana Jones. Okay, der er nogen, der skriver hashtag begge dele. Ja, ja, nej, ja. Eller en anden Chingu. Jamen, hvad for en anden skulle du være? Jeg har sådan dem, jeg bedst kan lide. Så der er flest, der siger nej. Der er et par stykker, der siger nej. Men nu bliver det altså den her, vi tager. Så skal vi have et navn. Og jeg kunne... kom med nogle navn. Kom med et navn til den. Det bliver et ja. Kom med et navn til den. Ja. Yeah. Jeg kan stadig give Tarmos. Det er rigtigt. Mini Knight. Nå, Mini Knight. Det er da for sødt. Måske den brun. Nej, den er... Altså jo, den er mega cute. Men jeg har allerede en plettet, så jeg vil ikke have en... Ja, den er selvfølgelig også plettet. Men den er bare sådan speciel, måske. Fik ikke en skid for James. Åh, træls. Hashtag, du har kopieret Katrine. Nå. Så jeg må ikke købe en hest, fordi hun har den. Det lyder trist. Noget med Mini. Hashtag, du har kopieret Katrine. Mini Angel. Jeg har allerede en Mini Angel. Mener jeg. Eller hvad hedder den ikke? Jeg kom lige level 20. Sådan. Tillykke. Lang livestream. Det er endda lang. Men det er også den sidste hest, vi køber nu. Mini Surprise. Mini Dream. Mini Knight. Mini Love. Big Boy. Ah, den er ikke så stor. Little Life, Indiana Jones, Angel Rider, Old Wind, oversat til Stormy, no, Mini Brave, så ses, så strøm, vi snakkes, vi ses, okay, Bravely, Mini Brave, der Mini Knight, okay, giv den det navn, du vil, men skal kalde den Prolund, nej. Okay, der er rigtig mange, der siger noget med Mini. Mini Knight kunne faktisk være ret sjovt. Eller hvad? Mini Brave? Nej.
Der var også nu, der skrev Ana græd. Ej, du må ikke græde. Please, miniboy. Nej, jeg er ikke så vild med miniboy. Miniknej, det var meget grineren. Hvad synes I om det? Miniboy, minibrave. Den kan desværre ikke hedde minibrave. Den skal hedde samme som Katrines. Nej. Så går det helt galt. Så jeg skal spise. Vi ses. Mini love. Chunky chunk. Er du sikker på, at den kan hedde det? Mini eye. Hvad med... Ellers kaldte den antilaksen. Liksen. Mini dream. Okay. Mini queen. Åh, mini cream. Elsker dit hæs Nidus. For købte min el. Okay. Nu står den mellem to ting. Okay, skal den hedde mini cream, så skriv hashtag MQ, eller skal den hedde mini knight, skriv MK. MQ eller MK. Så bliver den mini queen eller mini knight. Jeg måtte ikke få 10.000 stakkens øv. ja, den godt hedder chunky chunk. Det, jeg tror bare, jeg kan udtale det. Okay, indtil videre er der en på mini queen som den eneste. Så enten skriv MQ, MK. Okay, indtil videre er der flest på MQ. MQ eller MK. MK eller, det er faktisk MN. Men jeg, hvis jeg skriver K, så forstår jeg det godt, fordi endet det er stumt. Ana, det er fjern, undskyld. MQ er der helt klart flest på, men der er også nogen, der skriver mini knight. Men jeg tror, der er flest på mini queen, så jeg tænker, det bliver mini queen. Det er selvfølgelig også, fordi der er ret mange, der spammer ret meget faktisk. Så kom Lisa på banen, sådan Lisa. Kan du købe en islandsk? Vi har allerede købt en islandsk. Du springer hele tiden med kommentarer over. Undskyld, men jeg kan ikke svare på alle. Okay, jeg tror, der er flest på mini queen. Så det bliver altså en mini queen den her gang. Lad os se. Mini queen. Der var det. Mini queen. Okay, så bliver det en mini queen. Tillykke med din nye hest. Du kan finde din nye hest. Din nye fine hest, du bliver afleveret den hjem, så du kan finde i sin bås. Alt muligt held og lykke. Tak skal du have. Tak skal du have. Mega godt. Så skal vi bare få noget tæt til den. Og så er den der. Så lad os finde et tæt til den. Og det var simpelthen sidste hest, vi skulle købe i dag. Og så har vi brugt omkring 10.000 star coins. Yes. Lad os se. Nej, hvad? Hvad? Har jeg rent forkert? Nå nej, den må gå ned til 300, det er rigtigt. Øv, kunne virkelig godt tænke mig, at den hedder Chunky Chunk. Måske en anden gang. Ja. Yeah. Ja, yeah. Jeg tror bare, det er fordi, jeg kan ikke udtale det. Tillykke med de nye hestponier. Tak. Sådan der. Så skal vi lige have fundet den sidste hest, vi har fået i dag. Og den er her Mini Queen. Mega godt. Hvad for en fawcett skal den have? Tør ikke tænke på, hvor mange jeg har givet timeout. Jeg tør ikke tænke på, hvor mange starcoins jeg har brugt i dag. Du må ikke stoppe live'en. Jeg er desværre nødt til at stoppe, jeg skal spise om sådan 8 minutter. Så det passer faktisk rimelig godt. Så har vi altså også været live i snart 3 timer. Velkommen Mini Queen. Ja, velkommen til Mini Queen. Hvad fawcett kunne Mini Queen tænke sig? Ej, det er så sjovt. En lille dronning. Ej, det er så godt nok også lidt mærkeligt. Lyseblå er det nu, der siger. Nej, så blev det ikke lyse nordsvensk. Måske en anden gang. Blot så er der nogen, der skriver gult eller blå. Jeg tror faktisk, at blå kunne være ret pænt til den. Det kunne godt overvejes. Husk engang, at det kan godt være. Ellers så bliver det. Jeg tænker, at vi rykker. Jeg har lidt travlt, og jeg er mega sulten, og jeg er mega træt. Så jeg tænker, at det bliver rykket hen i selve videoen. For jeg kommer til at lave en video med sådan, hvor vi køber alle hestene, hvor jeg vælger et navn og sådan, og så videre. Så det håber jeg er i orden. Det passer med, når jeg skal spise. Det var det godt. Vi venter bare på, vores pizza kommer. Jeg glæder mig sygt meget til at have pizza, for nu har jeg altså kun spist sundt de sidste 2 uger. Så det bliver bare rart. Jeg har kun været brusen 2 gange. Den ene gang var fredagslæg, og den anden gang var, fordi jeg ville have gifler. Så det var godt. Mens der er nogen, der har været noget hver dag i Cape Capri Sønder. Så jeg synes faktisk, jeg har været rimelig sund. Åh, ikke spørg mig, Freja. Det var min far, der installerede det til mig. Nå, jeg ved ikke, hvad du skriver til. Nej, du må ikke stoppe live'en, desværre. Men nu har vi altså også været live lang tid. Så hvis ikke man har set hele live'en, kan man jo altid genudse hele livestreamen. Eller gå ind på min playlist, hvor jeg er live. Fordi jeg har været live sindssygt mange gange. Så ja, en af plis grønt underlag. Men vi har allerede købt grønt til 2. Så jeg ved ikke helt. Hej igen. Jamen, halløj. Velkommen tilbage, Lærke. Nå. Så lad os se, om vi kan finde noget til den. Nu er det også... Nu har jeg brugt mega mange star coins, og jeg har sindssygt mange heste at træne.
Så nu mangler jeg bare at købe de heste som dem, der donerede 100 kroner i en livestream, en dag donerede. Og så skal jeg ikke bruge flere starker i et helt år. Åh, det bliver rart. Det er virkelig mange starker, jeg har fyret af. Og det er ikke så godt. Nå, vi snakker om noget blåt her. Men jeg tænker, lyseblå er det ikke sødest til. Men jeg ved ikke, om der er nogen pæne lyseblå underlag. Kom med nogle farver, venner. Har I nogle gode farver, vi skal have? Lyseblå, jamen, jeg ved ikke, hvad for en lyseblå underlag er. Dem der her er jeg ikke lige så stor fan af. Jeg synes, den ligger mærkeligt på dem. Prøv blot prinsesse-look. Er den her anden? Er det sådan en sadel? Eller den her, den er måske... Ej, jeg synes bare, den ligger mærkeligt på hesten. Jeg ved ikke, om det er bare mig. Anna, læs min sidste kommentar. Jeg prøver at læse alle, men jeg kan altså ikke læse alle kommentarer. Synes du, min nye Andalusia i hvid skal hedde... Åh, det er noget, jeg kan se. Men det skal den sikkert. Jeg så med nummer O. Gul er der også nogen, der siger. Lad os prøve at se gul. Gul til den. Vi har godt nok også købt gul. Der var også nogen, der sagde grøn, så lad os prøve at tage en grøn til. Der var også nogen, der sagde lyserød. Ej, lyserød, det tror jeg altså ikke lige. Tænker jeg ikke lige. Pink, og der er turkis. Det lyserød, du holdte på før. Holdte jeg på en lyserød før? Jeg ved ikke helt. Og synes jeg, min analyse i hvid skal hedde Ocean Eye, eller... Okay, så kan jeg helt klart bedst lide Ocean Eye. Hvad koster det at blive medlem? Det koster 50 kroner i måneden, men man kan selvfølgelig til hver en tid melde sig fra igen. Sort, det ser pænest ud. Jamen, så har vi også bare købt sort til sådan tre heste. Er det ikke også lidt meget? Orange er lidt som pizzabækker. Oh, skal du have pizzabækker? Fuck off, rødderen. Okay. Ej, men den er bare orange, så det passer på heller ikke. Anna gør meget for sine gifler. Gifler. jeg fjerner dig, hvis du bliver ved. Oh shit. Tør der trussel. Jeg ved ikke, der var et eller andet underlag, hvor jeg faktisk synes, det så sådan nogenlunde ud på den. Men det kan jeg jo ikke huske, hvad det var. Ej. Nå, det var rød, jeg ville kigge på. Der var nogen, der havde sagt rød, og så var med rød. Ah. Kom med nogle farver, venner. Anne ikke mere dagligt gør det crazy den sidste gang. Vi har faktisk også lavet en crazy Shion, hvor Shire, den blev lidt crazy. Anne, man kalder giffelmor. Du må gerne kalde mig giffelmor. kanelfarvet. Er det sådan brun? Eller hvad? Kanelfarvet. Det er sjovt. Hvad mener du sådan med kanelfarvet? Det kunne også være en anden sort, eller et eller andet. Anna er misundelig på min lækre pizzabøkker, det er jeg. Men jeg skal have pizza lige om lidt, så jeg skal altså lige helst finde det her sæt. Synes du, skal prøve at lave et catering set? Oh my god, det er nok lidt. Inden på min rideskole er der en fjordhest med pindsukker sammen, bliver kaldt skidt af kanele. Nej, hvor sødt. Ah, jeg skal nok stoppe. Jeg ved ikke, hvad det er, I stopper. Lysebrun. Lysebrun. Lysebrun, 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 lysebrun. Et pænt lysebrun underlag. Jeg ved ikke lige helt, venner, hvad jeg synes om lysebrun. Det lysebrun underlag i Morland og sort sadel. Det kunne faktisk godt være. Så køber vi lige den sorte sadel, vi altid har. Med, for den ved vi godt, vi skal have. Altså, det bliver bare den. Og sådan bliver det bare. Se, Anne, gå nu. Elsker dig, når du laver live video. Tusind tak, fordi du gør så med. Vi ses. Og så køber vi lige et sort hovedsæt til. Den får det billige. Og så lad os smutte til Morland, og så se på det lyserøde sæt. Så bliver det i hvert fald også det sidste for i dag. Nej, Anna. Jo, jeg har så lavet en crazy, og det var Shion. Det blev også crazy, og det er mega grimt til den. Hold da op, jeg fortryder det sæt. Det var virkelig grimt. Altså sådan, nej, hvor var det grimt. Så det er jo super. Men... Det er godt, og jeg skal snart have pizza, så det er mega frøderen. Så nu vil jeg også være live i snart 3 timer. Ikke dagligt. Jeg har lavet et crazy i dag, og det blev mega grimt.
Man kan stadig få timeout, det kan man. Lisa, hun er benhård. Men ja, det er mega godt det her. Altså, jeg er bare glad for, at jeg har fået cirkusbrænden. Den er så sød. Den er også lidt mærkelig, og jeg elsker den. Du er den bedste, du må ikke stoppe i live, det vil gøre mig ked af det. Jeg er desværre nødt til at slukke, at jeg er så ved at være ret i sulten. Jeg har ikke fået frokost i dag. Og jeg fik morgenmad, hvad fik jeg til morgenmad? Fik jeg en bolle? Nej gud, jeg har spist hjemme i dag. Okay, jeg tænkte på, at jeg kom fra efterskolen. Wow. Anna, hvis jeg ser, at du laver et crazy set, bliver jeg helt glad med det. Altså, jeg har lavet et crazy set, så det bliver bare kanalmedlem, men det er også 100% valgfrit med hver kanalmedlem. Men den her, den bliver ikke crazy. Den skal være smuk, fin og elegant. Og leger man med mig, fjerner jeg. Oh. Ja, ja, hører I det? Det er crazy, det her. Du er den bedste, Anne, men please, det underlag Katrine har. Hvad for en underlag Katrine? Jeg ved ikke lige, hvad for en underlag hun har. Nå, lad os se, om vi kan finde noget pænt til den. En gang her. Bum. Okay. Skal den have pink på? Hvad har den ellers underlag? Skal vi køre med den pink eller hvad? Det lyserøde. Nej, jeg skal gå nu. Vi ses. Livestream stopper også lige om lidt. Anna, i min skole var der en uro. Var der uro i klassen, og jeg lavede kaninører på min idrætslærer i idrætsdag. Det var mega sjovt, alle grinede. Ah. Nå. Uden sol. Ja, pink, lyserød. Nej, lyserød, lilla. Okay, så tager vi det lyserøde sæt. Nu er der ingen vej tilbage. Nu er det det, vi går med. Så, ja. Det blev også crazy, det her sæt, Louis. Sådan der. Så fik vi lavet rigtig mange flotte sæts. Og hvis I ønsker at se alle gange af den, så kommer det helt klart op i... og kommer det med i videoen, når videoen engang kommer op. Og som sagt, hvis du har set nogle sjove punkter, der er sket i videoen, som skal, eller i livestreamen, og du gerne vil have det med i videoen, der kommer, så må du mere end gerne, når den livestream er kommet lagt op, så må du mere end gerne lige skrive tidspunktet, når det sker, eller hvornår jeg køber hæs eller noget andet. Det vil hjælpe mig ekstremt meget, så jeg ikke skal til at se livestream igennem. Fordi jeg kommer nok til at spole lidt i det. Jeg kommer i hvert fald ikke til at se 3 timer igennem. Den du kunne have brugt på at lave mega mange andre videoer. Så ja, yeah. Jeg håber i hvert fald bare, at I vil hjælpe mig lidt. Men det er 100% frivilligt, men jeg går i hvert fald i gang med at lave videoen søndag, så jeg kan nå at lægge den op og så videre. Så jeg håber i hvert fald, at I vil hjælpe mig sådan lidt med lidt forskellige ting og sådan. Og gangerne på alle hestene kommer selvfølgelig også op. Men i hvert fald, så vil jeg egentlig bare sige tusind tak, for at I gør så med den her livestream. Og tusind tak til de to personer, der donerede. Vi nåede desværre ikke vores donationsmål, men sådan er det. Men i hvert fald, så ses vi egentlig bare i næste livestream. Hej!